velkommen til vores årlige konference om videnssøgning og kunstig intelligens. Mit navn det er Niels Ehlers Kok, og jeg er formand for bestyrelsen for LEX, Danmarks Nationalleksikon, der blev stiftet i 2019 af Danske Universiteter, Gyldendals Forlag, Gads Fond og Danske Sprog- og Litteraturselskab. I dag googler vi, når vi søger viden, og mange af os har nok den forestilling om, at søgemaskinerne de giver simpelthen adgang til alt indhold på nettet. Men sådan er det altså langt fra. Dels så er det ikke teknisk muligt for søgemaskinerne at finde alt indhold, og dels så prioriterer de, hvilket indhold, som vi skal møde, når de præsenterer resultaterne. Hertil kommer så det nye, at kunstig intelligens vil revolutionere vores søgning efter viden. I fremtiden så vil samtalerobotter levere skræddersyde svar og anbefalinger baseret blandt andet på vores præferencer og vores adfærd på nettet. På den ene side så vil det skabe en mere interaktiv og personlig oplevelse, hvor vi kan få svar uden at skulle igennem lange søgeprocesser, som vi skal navigere i. På den anden side så vil vi ofte ikke længere vide, hvilket grundlag er for informationen og hvem der er forfatter til det, vi får leveret. Den der manglende sikkerhed og vores adgang til troværdig viden, den skaber selvfølgelig utryghed i disse tider. Og det giver store udfordringer, både for den enkelte og for samfundet. Det vil vi blive meget klogere på i dag. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der har mødt frem her i dag og har fyldt auditoriet næsten totalt. Vi har faktisk overbooket auditoriet, så vi tænkte, nu fylder vi helt op, men der er noget frafald, kan vi se. Det er faren ved det, når vi ikke tager betaling, Ole, men sådan er det. Så vi har fremvist en masse til os at komme på via streaming. Så tak til alle jer, cirka 800, der er tilmeldt til streaming. Sidste års konference er efterfølgende blevet set af ikke mindre end 19.577 på streaming. Vi håber på, at vi kan slå det med dette års konference. Så vil vi sige tak til jer 12 oplægsholdere, der er kommet her i dag for at dele jeres viden. Uden at jer kan vi ikke holde sådan en konference. Vi vil sige tak for vores samarbejdspartner, som rullede hen over skærmen før. Samarbejdspartner om at arrangere konferencen, det er Danske Universiteter, Danske Professionshøjskoler, Danske Gymnasier, Danmarks Biblioteksforening og Danske Medier. Og så endelig til sidst, tak til Københavns Universitet for at huse os i det her herlige auditorium. Vi har et tæt pakket program i dag. Det vil vores ordstyrer, sekretærchef, chef på LEX, Ole Mølkår, leder os godt igennem. Værsgo, Ole. Tak for det. Ordet er dit. Tak, Niels, og velkommen til alle sammen, især jer, der, eller ikke mindst jer, der sidder derhjemme og kigger med fra stuerne. Vi har glædet os meget til at være vært for den her samtale i dag, fordi vi ser det lidt som en samtale omkring, hvad er det, som videnssøgning betyder for det danske samfund. Og der er ingen tvivl om, at vi som samfund så er vi dybt afhængige af, at vi har fri og uhindret adgang til troværdig viden. Det gælder både for den enkelte, hvad enten han eller hun er studerende eller elev, eller bare i gang med at orientere sig som almindelige borgere. Men hvad er det så for en betydning, som det har, at vi i løbet af de sidste 20 år har oplevet, at der er en lille håndfuld af tech-virksomheder, som har fået den dominerende rolle, når det er sådan, at vi skal søge viden og information? Og hvordan gik det grunden til, at vi landede i den situation, hvor mange ikke føler sig trygge ved den viden, som vi har adgang til? Man kan vel godt sige, at igennem de sidste år, så har vi alle sammen fået en øget bevidsthed omkring teknologi. Der er en masse samtaler omkring skærme i undervisningen, det er udbredt. Der er samtaler omkring sociale medier, rigtig meget. Men det er faktisk lidt mærkeligt, at der ikke er en samtale omkring søgemaskinernes betydning. Det vil vi gøre noget ved i dag. Vi har en perlerække af taler, som Niels sagde, og igennem dagen så vil vi både få det tekniske, det historiske, det etiske og det politiske perspektiv på videnssøgning. Men lad os lige prøve at starte med os selv. Lad os lige starte med, hvordan vi i grunden opfatter det som borgere. Hvordan er vores muligheder for at finde troværdig information? Og det ved vi faktisk noget om, fordi det nye etablerede Center for Sociale Medier, Tech og Demokrati under Slots- og Kulturstyrelsen, de har lavet en undersøgelse omkring det her. Og den undersøgelse har Mads Bramsen sagt, at han godt vil komme og præsentere. Så giv lige Mads en kæmpe stor hånd. Tak for ordet, Ole. Og tak for, at jeg måtte komme og fortælle lidt om det nye Center for Sociale Medier, Tech og Demokrati og vores arbejde med blandt andet informationssøgning og indholdsmoderation. Skal den der virke?
Den går lige på. Yes. Nu er jeg jo også, jeg tror, jeg er den eneste repræsentant fra centraladministrationen, så jeg vil også lige starte sådan lidt op i helikopteren med, hvad er det for en sådan politisk virkelighed, vi som center er en del af. Og jeg kunne sige, det er jo en dagsorden, som de sidste par år er blevet sådan utroligt forankret bredt på tværs af både af Folketinget, men også på tværs af centraladministrationen. Der er en række ministerier, der arbejder med den her dagsorden i dag, og der er også mange partier, som efterhånden interesserer sig mere og mere for den her dagsorden. Og hvis man kigger på nogle nedslag i blandt andet, jeg har taget regeringsgrundlaget med her, og den seneste medieaftale, så står der jo det her med, at man vil arbejde for den demokratiske kontrol med tech-giganterne. Og det var også det, som det her nye Center for Sociale Medier, Tech og Demokrati udsprang af, medieaftalen. Og som jeg bare lige vil bruge to ord på. Fordi det nye center her, som jeg står i spidsen for, vi startede op i november. Vi arbejder med, eller vi skal arbejde med, og er i gang med at arbejde med, og skabe mere viden om tech-giganterne, og hele deres sådan, påvirkning af det samfund, vi lever i virkeligheden. Og det er jo blandt andet sådan noget med, hvor får vi vores viden fra, og hvad er det for en virkelighed, vi er i. Noget af det, vi især kigger ind i, det er sådan, hvordan påvirker det vores demokrati, vores demokratiske institutioner, tilliden til hinanden, tilliden til institutioner osv. Også sammenhængskraften mennesker imellem. Det er klart, at i centret skal vi også spille ind til vores beslutningstagere og politikere, så vi skal selvfølgelig komme med policyudvikling både nationalt og internationalt. Det er jo en erkendelse af, at det her, vi har at gøre med meget store globale virksomheder, som er meget, meget svære at regulere nationalt som et lille land, så mere og mere fokus flytter os mod EU, blandt andet, hvor der de sidste par år er landet nogle meget store lovpakker på det her område. Og det sidste, jeg vil nævne, det er så det her fokusere på ytringsfriheden, og det er i virkeligheden en meget god bro over til det, noget af det, jeg i hvert fald skal snakke om med, algoritmisk visning, vi får kurateret noget indhold, noget kommer frem, noget kommer ikke frem, noget bliver modereret væk, og noget får lov til at få utrolig stor spredning og rækkevidde. Hvordan bevarer vi, beskytter vi ytringsfriheden i den sammenhæng? Godt. Hvorfor er det overhovedet vigtigt at snakke om sådan algoritmisk visning af indhold og indholdsmoderation generelt? Jamen, det er det jo af flere årsager, og først og fremmest så er det jo fordi, at det er der, vi er alle sammen. Vi ved jo, at mere end 9 ud af 10 danskere er jævnligt på sociale medier, og endnu flere bruger søgemaskiner til at blive klogere på løst og fast. Vi ved, at mere end 2 ud af 3 danskere får deres nyheder fra sociale medier, og særligt de yngre generationer ser mere og mere sociale medier som en primær nyhedskilde. Så nu har jeg taget 3 nedslag med her. Det første er sådan den her rammesætning af den offentlige samtale. Hvad gør det for vores samfund, når vi har, når debatten vi har med hinanden, samtalen, som du siger, Ole, den flytter fra salene her, men også fra ølkasserne og fra samlingshusene og læserbreven og over i den digitale verden, hvor hele rammesætningen af debatten er defineret af nogle meget, meget store globale virksomheder, som måske ikke altid tænker på dansk kultur og danske værdier, og hvad er vigtigt i en dansk kontekst at kunne sige og snakke om. Så hvad gør det for vores samtale? Så tager det her med skadelig og ulovlig indhold med. Jeg tror, man skal have boet under en sten det sidste måneds tid eller andet, hvis man ikke har set eller hørt om den her DR-dokumentar omkring særligt vores børn og unge, som ser meget, meget voldsomt indhold på primært sociale medier. Indhold, som dumper ned i et newsfeed, uden at man sådan direkte har efterspurgt det. Hvordan kan det være? Hvad er det for nogle algoritmer, der er med til det? Og hvorfor er det? Hvorfor ligger der sådan åbenlyst ulovligt indhold, eller indhold, som i hvert fald er direkte i strid med platformens egen retningslinje? Hvorfor ligger det frit tilgængeligt? Det er også et noget, vi må tage fat på. Og det sidste er noget, som måske ikke fylder så meget i sådan den almene bevidsthed, men måske den med potentielt størst skadesvirkning, hvis man kan sige det. Fordi her har vi nogle tech-virksomheder, som styrer det indhold, som vi møder. Du siger det selv, Ole. Altså, når vi søger, så er der noget indhold, der dukker op, og der er noget, som bliver gemt væk derned af. Det samme gør sig jo gældende på sociale medier, hvor noget indhold, nogle budskaber, nogle holdninger får utrolig meget rækkevidde og bliver utroligt
ja, går viralt. Og mens andre holdninger og budskaber får meget mindre flyvehøjde. Og der er simpelthen ikke nok gennemsigtighed omkring det. Og hvad gør det ved vores demokrati og vores samfund, når den magt over at styre det indhold bliver lagt i hænderne på nogle store virksomheder, som ligger på den anden side af jorden, eller i værste tilfælde en ekscentrisk mange milliardær, som har stærke holdninger til, hvad der er rigtigt og forkert. Så det er ligesom hele bagtæppet. Noget af det første, vi gjorde i det nye Center for Sociale Medier, Tech og Demokrati, da vi startede, det var at kigge ind i, hvad er det, der optager danskerne? Hvor er danskerne henne på det her felt? Vi var ude og spørge sådan et repræsentativt udsnit, som man jo gør, og det er jo, så det giver nogle indikationer på, hvor danskerne henne. Vi kiggede på den offentlige samtale online, vi kiggede på det her med algoritmisk indhold og indholdsmoderation, og vi kiggede på misser disinformation. Og ultrakort, altså den offentlige samtale, kan man bare se, den oplevelse af, at den er ekstremt hadfuld, ekstremt polariserende, og det er også noget, vi kan se gå igen fra andre lignende undersøgelser. Og det bliver sådan, man bliver sådan helt træt af at gå derind. Og hvad gør det for den demokratiske samtale, at man næsten ikke orker at give sin mening til kende? I forhold til mis- og desinformation, så kan vi se, at danskerne i høj grad er utroligt bekymrede for den her bølge af altså ny teknologi, nu med generativ AI, og garanteret også noget, Mikkel vil komme ind på senere, med at alt er pludselig utroværdigt. Hvad gør det for hele sådan tilliden til vores institutioner og vores valg? Nu er det jo et stort valgår i år. Det er noget, der fylder i bevidstheden hos danskerne. Det, vi vil snakke lidt mere om nu her, det er den del om indholdsmoderation og algoritmisk visning. For vi spurgte også danskerne om, hvad synes I om, at det indhold, I bliver præsenteret for, det er styret til dels af nogle algoritmer. Og der kan vi bare se, at 6 ud af 10 danskere, de adspurgte her, de synes, at det er faktisk et demokratisk problem, at det indhold, man får i sit feed. Nu har vi har fokuseret på online-platformer og defineret det meget bredt. Det kan være sociale medier, men det kan også være søgemaskiner. Men i virkeligheden, at det er, at indholdet er hvad kan man sige, defineret og kurateret af en algoritme. Der er meget, meget få, der synes, at det er fuldstændig uproblematisk, og så er der også en ikke uvæsentlig del, som i virkeligheden er sådan lidt i tvivl. Altså enten som ikke ved det, ikke kan tage til, eller sådan hverken eller. Og det er jo også, fordi det er jo også et felt, hvor vi ved, at jamen, på nogle områder er det måske meget fedt at få det, som jeg nu har kigget på nogle sko, og så har lige mistet dem, men så kommer de op igen, og så kan jeg så købe dem. Men når det så ryger over i sådan det mere den der demokratiske samtale om holdninger, fordi så er det måske lidt noget andet, så er der noget mere på spil. Vi kan også se, at danskerne er overvejende bekymrede for, om man får et retvisende billede af tingenes tilstand. De ting, som fylder i online, er det også det, der reelt fylder offline, og er det lige så polariseret, som det nogle gange kan komme til at fremstå? Så på baggrund af det spurgte vi også ind til, sådan, hvor ligger vi grænserne for indholdsmoderation? Og der kan vi se, at jamen, altså, fuld opbakning til, eller sådan, stor opbakning til, at der skal modereres de online debatter, og tech skal i virkeligheden gerne tage et endnu større ansvar for at sikre nogle ordentlige debatter online. Men hvad var det så det der med den der ytringsfrihed? Fordi går vi ikke på kompromis med den, hvis vi bare modererer det hele væk, og så bliver det sådan en eller anden prægodkendte holdninger, der får lov at leve i debatten? Det spurgte vi selvfølgelig også ind til. Men hvad hvis vi tænker ytringsfriheden ind? Er det skadeligt for ytringsfriheden, at kommentarer modereres? Det bliver lidt mere nuanceret her, kan man sige, men der er stadigvæk en overvejende del, som siger, at det er faktisk ikke skadeligt for ytringsfriheden, og det er ikke det, ytringsfriheden skal, der er mening med ytringsfriheden. Yes. Så det har ligesom været, det var et første skrab, vi lavede. Siden da har vi kigget ind i, sådan mere, vi kigger lidt bredere ind i, er vi helt generelt som samfund klædt på til at håndtere algoritmisk visning af indhold? Er vi klædt på til at håndtere ny teknologisk generativ AI-bølge, der skyller ind? Og det er noget af det, vi sidder og kigger på lige nu, det er, hvad gør platformene selv? De her tal er taget fra deres egne gennemsigtighedsrapporter. Der kan vi se, at det er de platforme, som er Verilite Online Platforms under den nye DSA. Vi kan se LinkedIn, X, de har slet ikke nogen dansksprogede moderatorer. YouTube har nogle få, men også dem, der har til gengæld flest brugere. Og det bliver sådan lidt, det er sådan lidt normativt. Er det meget lidt? Er det nok?
det ved jeg ikke, meget af det er selvfølgelig automatiseret moderation, men der skal også være nogle folk til at træne det, og til at hele tiden forfine, og hvad med alle de der tvivlsspørgsmål, og hvad med det kulturelle og værdimæssige, som er særligt dansk. Men det, der måske er det vigtigste problem her, det er, at det har været med til at lukke ned for, at det sker lidt i det skjulte. Og vi har en forskningsverden, af mit indtryk i hvert fald, som har utrolig svært ved at gennemskue, hvad er det, hvordan foregår den her moderation? Hvordan er det, at nogle holdninger får taletid frem for andre? Så der er simpelthen brug for mere gennemsigtighed og mere data. Min sidste slide, det er ligesom, hvad i vores center, hvad kigger vi på fremadrettet, og vi har nogle, jeg vil bare lige fokusere på de to sidste ting, misinformation og forskeradgang. Misinformation, som sagt, vi kigger meget bredt på, er vi som samfund rustet til det her, vi kigger på tech, men vi kigger også på, hvad er mediernes rolle, hvad skal mediernes rolle være i det her, hvor er vi som brugere, er vi rustet godt nok til at håndtere det, og hvis ikke, hvad kan vi gøre ved det, og hvad med vores beslutningstagere og vores politikere. Og så det her med forskeradgang, som kan virke utroligt tørt for dem, der ikke er forskere, men for mig så er det helt fuldstændig altafgørende, at hvis vi skal kunne lave god politik, hvis vi skal forstå effekterne af tech og deres påvirkning af hele vores indholdsflow, jamen, så er vi nødt til at have adgang ind til maskinrummet og se, hvordan fungerer de her algoritmer, hvordan fungerer maskinrummet, og hvad kan vi ligesom gøre ved det. Det var alt for mig. Tak. Tusind tak til Mads Bramsen, og man kan se, at hele undersøgelsen den ligger inde på Slots- og Kulturstyrelsens hjemmeside. Man kan vel sige, at de her tal, de er på den ene side, så er det jo meget urovækkende, at der er så mange, der er bekymrede for den information, som de finder på nettet. På den anden side, så er det jo også positivt, at der er så mange, der har en bevidsthed omkring, at der faktisk er et problem med det her. Og der er ikke nogen tvivl om, at kunstig intelligens vil medføre store forandringer for os alle. Er man i tvivl om det, så kunne man måske kigge på de reaktioner, som der kom fra undervisningssektoren. Vi oplevede det sidste år efter fremkomsten af ChatGPT, hvor vi holdt vores første konference, og hvor der var en total rådvildhed i uddannelsessystemet. En rådvildhed, som nærmest nærmede sig panik. Og inden vi går videre med sådan det mere generelle billede omkring videns- og informationssøgning, og søgning på nettet, så vil vi lige prøve at få en fornemmelse af, hvordan er tænkningen i undervisningssektoren i dag? Vi har Birgitte Vedersø med os. Birgitte har været rektor for Gefion og andre i 23 år, og formand for Danske Gymnasier, og nu bruger hun sin erfaring og sin viden som konsulent i sit eget firma, Vedersø & Co. Og senest har hun også været formand for Undervisningsministeriets ekspertgruppe om kunstig intelligens og prøver. Og Birgitte, prøv lige at give os en indføring i, hvordan ser det ud nu fra undervisningssektorens side. Ja, så mange tak for invitationen. Ja, det er rigtigt, at undervisningssektoren har været utrolig ramt af rådvildhed, og når jeg siger har været, så er det lidt af en tilsnigelse, fordi det er sådan set stadigvæk gældende. Det var også noget, som undervisningsministeren var meget bevidst om, da han nedsatte en ekspertgruppe, hvis opgave var at se på kunstig intelligens indvirkning på særligt eksamen og prøver på hele ministeriets område, det vil sige grundskolen og ungdomsuddannelserne og voksenuddannelser. Så skulle vi give nogle bud på, hvordan man kunne fremtidssikre prøverne. Det kunne nok holde en formand for den gruppe en lille smule vågen om natten, hvordan man fremtidssikrer prøverne. Det vender jeg tilbage til. Det er måske heller ikke helt realistisk, at man kan gøre det i hvert fald i en meget lang fremtid. Vi har fået en opgave, som gruppen, der er nedsat, er ret bred, og det har været en kæmpe fordel, fordi det har været både teoretikere og praktikere, som har været en del af gruppen. Det vil sige, der sidder både skolefolk, og så sidder der mennesker, som har teoretisk viden om både om læring og om teknologierne. Så det har faktisk været et meget konstruktivt samarbejde, vi har haft. Vores anbefalinger er meget stærkt på vej. Vi forventer, at de kan blive offentliggjort inden for de næste 14 dages tid, eller noget i den stil. Men de er endnu ikke offentliggjort, så jeg kommer ikke til at røbe præcis, hvad de går ud på.
men jeg kan give jer en fornemmelse af, i hvilken retning vi har arbejdet, og hvad der har været baggrund for vores diskussioner. Kommissoriet var også, at vi skulle se på prøverne, og som det hed, altså prøver og eksamener, og de afledte konsekvenser for undervisningen. Det var nok en måde at tænke på, som vi har vendt lidt om. Det vender jeg lidt tilbage til om et øjeblik. Man kunne starte med at spørge, hvad er overhovedet problemet? Hvorfor skal vi have en ekspertgruppe? Der er kommet en ny teknologi på markedet. Det er en teknologi, der rummer kæmpestore potentialer, kæmpestore muligheder. Hvorfor er det lige, at vi går i panik i skolesystemet? Man kunne have sagt, hvilken storslået mulighed. Men det store dyr i åbenbaringen, det er selvfølgelig snyd. Det fylder utrolig meget på landets skoler i øjeblikket at tale om snyd, fordi det er blevet så utroligt tilgængeligt, at man lynhurtigt kan få fabrikeret en tekst, som ligner en dansk stil, som en samfundsfagsrapport, hvad det nu kan være. Og det har sat skolen sådan noget under pres. Man kan sige, at generativ AI på mange måder sætter WC-rullen og de små beskeder der noget til vækst. Her er noget, der kan noget ret meget mere potent. Det var meget vigtigt for os i den gruppe, hvor vi har arbejdet med emnet, at vi startede med at tale om undervisning og ikke om eksamen. Og grunden til det er, at det er jo i undervisningen, at vi præger eleverne. Hvis vi vælger en tilgang, hvor vi siger, nu skal vi finde en eksamensform, som er snydesikker, og så må vi indrette undervisningen efter det, så bliver det ikke det, der er det rigtige i en verden, hvor AI findes, som vi kommer til at lægge vægt på, så kommer vi til at kigge på snydedagsordnen først. Vi synes, det var mere rigtigt at se på, hvad er det for en undervisning, der skal til, når AI findes, hvis vi skal klæde vores elever lige så godt på med den nye opfindelse, den nye teknologi, som vi har forsøgt med alt andet. Så vi taler primært om undervisning, og de deraf afledte konsekvenser for eksamen. Ja, man kan sige, når vi taler så meget om snyd, så kan man jo også fristes til at sige, hvad er det for et bagvedliggende syn på læring, der er på spil her? Når man taler om snyd, så må det jo handle om, at undervisning skal handle om at finde de rigtige svar. Og det kan man snyde sig til. Måske har vi brug for, at vi bruger noget mere tid på at stille de rigtige spørgsmål, og det er det, vi skal lære vores elever, end at finde de rigtige svar. Det er i hvert fald noget, der har været centralt for vores drøftelser. At vi måske skal forsøge at undgå den meget brugte disciplin i skoleverdenen, der hedder gæt, hvad læreren tænker på. Og hvor udbredt er det så, det her med snyd? Ja, altså, der er mange, der siger, at det er jo et problem med hensyn til skriftlige opgaver. Og det tror jeg også er rigtigt. Det er det helt sikkert. Men det er ikke alene der, problemet er. I et gruppearbejde, der kan man, hvis man bliver stillet en række traditionelle arbejdsspørgsmål, jo meget nemt klare det sådan, når man bliver sendt ud i et fællesområde og arbejde med det, at det bruger man lige de første 5 minutter på at få AI genereret, og så har man 25 minutter til at tale om festen i fredags. Men det bliver selvfølgelig endnu mere tydeligt, når det kommer til det skriftlige arbejde. Det er her, at det hele kan gå rigtig galt. Man kan sige, at her er det, at vi ser ædle hensigter blive til rå mængder af dårlig energi og mistillid. Og det vil jeg gerne forklare. Hvis I forestiller jer den unge mand oppe i hjørnet, måske skal han være lidt ældre, hvis han er den type, der skal aflevere en samfundsfagsrapport i gymnasiet. Men vi er kommet til søndag aften. Klokken er 9. Klokken 10, der lukker lektio.
hvor han skal aflevere sin opgave. Han har ikke lige fået lavet så meget. Måske har han været i byen i weekenden, måske er der knas med kæresten. Måske er han ikke blevet tilstrækkeligt støttet, stilaseret af sin lærer. Der kan være 1000 forklaringer. I hvert fald, så kan man på det her tidspunkt komme dertil, hvor man vælger den nemme løsning. Hvis han nu er af den gamle skole, så kan han gå på studienet med risiko for at blive plagiat, kontrolleret og bustet af sin lærer. Det kan også være, at han er mere frem i skoene og benytter sig af generativ kunstig intelligens. Han har haft en dårlig søndag, det er vi enige om. Det har ikke været godt. Der er ret meget dårlig energi i gang allerede hos delinkventen her oppe i hjørnet. Men det bliver værre, for når han så sender sin opgave til tiden, til sin lærer, så sker der noget meget mærkeligt. Sådan en type lærer, som ham dernede, tilhører et folkefærd, som jeg normalt betragter som sådan ret rationelle mennesker. Men når en lærer modtager en opgave, som vedkommende godt kan se, ikke er skrevet af eleven selv, eller mistænker for ikke at være det, så sker der noget rigtig mærkeligt, fordi reaktionen fra det her i øvrigt rationelle menneske er ofte meget emotionel. Far bliver skuffet. Nogle gange vred. Fordi det der på spil lige her nu, det er tilliden mellem lærer og elev. Læreren bliver skuffet over, at eleven snyder, føler, at det tillidsforhold det bliver bragt i tvivl. Pænt meget dårlig energi i svang hos samfundsfagslæreren. Men vi er ikke færdige, for han skal jo ikke have lov at dø i synden, ham her, når man ikke har produceret sin egen tekst i skolen, så skal man sanktioneres, så sagen bliver sendt videre til skolens ledelse, som får den utrolig utaknemmelige opgave for det første at bevise, om der er tale om snyd, og for det andet at straffe det unge menneske med en sanktion. Så alt det her, al den energi, den skulle have været brugt på at blive klogere, at få glæden ved at skrive og erkende gennem skrivning, at lære at argumentere, resonere, at føle en verden, der åbner sig, det er udelukkende lige nu et spørgsmål om at prøve at overbevise nogen om noget andet, at snyde, at få nogen til at tro på noget, man ikke har gjort, og masser af dårlig energi. Det skaber kæmpe meget frustration hos lærerne, ikke overraskende. Det, det så også medfører, det er i virkeligheden, at de formater, som vi har kendt i masser af år, for at arbejde med skriftlighed i skolen, de har vist sig nærmest ubrugelige på nuværende tidspunkt. Selv de største traditionalister blandt lærerne siger, det kan jo ikke nytte noget, at vi stiller en opgave på samme måde, som vi har gjort hidtil. Vi er nødt til at gøre noget andet. Så det vi i ekspertgruppen peger på som en nødvendighed, det er, at vi begynder at arbejde på nogle andre måder. Vi skal have nogle andre arbejdsformer i gang. Så det er vigtigt, at skolen begynder at træne eleverne i også at stille spørgsmål. Men det er ikke det eneste, vi skal. Vi skal også finde svar. Vi kan ikke nøjes med at finde en slukknap, fordi generativ kunstig intelligens er et vilkår, som eleverne kender. Og det er også en kæmpe stor mulighed. Tænk på den mulighed, det er for eksempel ordblinde elever, at de pludselig har en mulighed for at formulere sig på en måde, de ellers ikke har kunnet. Så vi skal have indholdet ændret i skolen. Vi skal have startet i undervisningen med for det første at træne grundlæggende færdigheder, for ellers sælger vi eleverne, så kan de ikke vurdere det generative, de ser. Det generative materiale, de ser. Og for det andet, at vi flytter fokus fra snyd til læring. Det er helt afgørende for elevernes egentlige læring. Og det betyder også noget for eksamen.
Vi skal styrke eksamensformater, som træner elevens evne til at stille spørgsmål. Og vi skal fortsat også udprøve grundlæggende færdigheder uden hjælpemidler. Det bliver to ben, som er helt afgørende for, at vi lykkes med at implementere det her på en fornuftig måde. Ja, at sikre afsøl, det kræver en gentænkning, hvis vi skal nå frem til de 21st century skills og de kompetencer, som det kræver. Så alt i alt, så vil vi fra gruppens side sige, hvis vi skal det her med at styrke beskyttelsen af børn og unge online, så kræver det også, at de har viden, indsigt og erfaring med brugen af kunstig intelligens, så vi skal have det ind i skolen i undervisning og til dels også i udprøvning. Tak. Tak, Birgitte. Tak for at lette lidt på låget ind til ekspertgruppens arbejde. Vi glæder os til at se, hvad I kommer frem med om 14 dage. Og det er spændende at se det, og få lov til at dykke lidt ned i jeres verden i undervisningssektoren, fordi I er en af de grupper, som er kommet længst, selvom I stadigvæk er rådvilde omkring, hvad I skal gøre i forhold til kunstig intelligens. Now we'd like to broaden the perspective on knowledge and technology a little bit more. I hope that we have David Runciman, professor at Cambridge University, with us. David. David is known for his work in political theory and political history. And David, please share your thoughts with us on how can we understand search engines, knowledge and power in a historical context. Great. Thank you very much. I hope you can all hear me okay. I'm sorry I can't be with you in person. So I've been asked to give you some historical perspective on search and AI, and I've been asked to do it in 12 minutes. So I'll do the best I can. The way I see it is this. The dawn of the age of the digital revolution in the 1990s, in the early 2000s, I'm sure many of us will remember this, it was thought that search, new information technology, was going to be good for democracy. And this technology, I'm thinking of the age of Google here, would redress what is the classic historical imbalance of informational power. Because traditionally, information is hoarded at the center. People with power, people close to government in bureaucracies, near the centers of authority, are the ones who have the information, and citizens find it very hard to access that information. And the promise of digital technology, and particularly of search, was discoverability. The idea that it would now put in the hands of ordinary people, through a phone in their pocket or a laptop in front of them, the ability to discover, to find out things that previously they couldn't access because that information was hoarded and held. And this would open up politics, it would open up government, it would democratize information, and it would benefit democracy, and it would be very hard for authoritarian or autocratic regimes to survive in the age of searchable information. And all of that turned out not to be true. So what we know now, 30 years in, is that those beliefs, those hopes for the digital revolution were false. And democracy has weakened in the age of Google. There's overwhelming evidence for this, even in the most conventional surveys. Democracies are weaker than they were, so established democracies, democratic values have eroded, the rule of law is weaker, power has become, if anything, more centralized, and then authoritarian and autocratic regimes have got stronger during this period. So it's this great mystery. How come the thing that was meant to be good for democracy has been bad for democracy? And I think there are a number of reasons. I'm just going to go through them. This is what I think. You don't have to agree with me. I'm afraid I can't be there to discuss it with you. One of them is that search is good if you know what you're looking for. So it's great if you want to find a pet shop or a long lost friend, or if you want to know five great things to do in Copenhagen. But if you ask Google, what is my government up to? Or if you ask Google, what would be a good health policy? What would be an efficient way of taxing people for social security? You're not going to get an answer. What you're going to be do is directed to partisan propagandist websites. You're going to follow other people's searches. You're going to get groupthink. You're going to get the kind of information that is bad for democracy.
Search is not a democratic tool. Search is a device that is helpful in some contexts, but it's very bad at general questions. And the general questions tend to reinforce what people already think. Secondly, the kind of information that you can access through search if you're trying to find out things about your government is just too much. So if you wanted to, you know, I'm living in Cambridge, I'm sitting here in Cambridge, I could find out what my local council was up to. I could wade through pages and pages of information that wouldn't have been available before to discover what's going on. But it's too much information and I don't have the time. What citizen has the time to use search to search and discover what politicians are up to? Nobody does. And that's the third problem, which is there is an incentive imbalance here. So if you think about this technology, not as a search technology, but as a surveillance technology, they have an incentive, they being those in power, governments, authorities, they have an incentive to discover what we're doing. And we citizens have an incentive to discover what they're doing. But their incentive is stronger than our incentive. It's more important for governments to know what citizens are doing because that's their job than it is for citizens to know what governments are doing, because it's not our job. We've got much better things to do with our time. You have to be kind of weird to want to spend your time watching what politicians are doing. Politicians, by definition, are weird. They want to spend their time watching what we're doing. And that's why it's benefited authoritarian regimes, because they have the incentive to watch us. Right, I've got to do this in 12 minutes, so this is going to be quick. It is possible that AI is going to change all of that. So we're moving from the age of search to the age of AI. Let's say from Google to ChatGPT. There are other, you know, there are other search engines, there are other AIs. What AI potentially could do is change that dynamic. First of all, because AI is much better than search at answering general questions. So if you've used something like ChatGPT, you may have noticed that if I said to ChatGPT, tell me what would be a good health policy with a fair taxation system to pay for it that works for an aging population. Right. If I type that into Google, I would just get rubbish. If you said that to ChatGPT to start with, you would probably also get rubbish. But the great thing about these AI systems is that they are iterative. And so you can interact with them. If you've tried to do it, you can get, I could get a ChatGPT to write a good version of this talk. Not first time. First time it would be terrible. But second time, third time, fourth time, we would get closer to something that works. So AI does at least have the possibility of meaning that individual citizens could use this technology to get closer to the thing they want to find out, which might be something about policy or government, which search can't do. The second thing that AI can do is that it's great at summarizing complicated information. So none of us have the time to wade through all of the information and data that is stored in government. But AI is actually very, very effective at boiling down complicated information and making it palatable. And thirdly, the thing about AI, unlike search, is that AI is like a mini bureaucrat. AI is like, you know, people sometimes say of these new AI technologies, they are like personal assistants. You can work with them and they'll do the sort of heavy lifting. They'll do the complicated stuff. Search doesn't do that, but AI potentially does. So here's the possibility of redressing that imbalance of power. The politicians have the advantage that they have teams of civil servants to do the heavy work of searching out and discovering and finding out what's going on. This AI technology gives us the possibility that we would have our own bureaucracy. That's the thing that's always been missing for citizens. We can never compete with them, because they have teams of people working for them on information. Search doesn't do that. Search is not like a bureaucracy, but ChatGPT is like having a mini bureaucrat at your shoulder. You ask it to do things. So it is at least potential, and I've heard people say this, that the new age of AI is the thing that's going to be good for democracy, because now at last citizens have a tool which will allow them to access the information they need to be better informed about politics. I think that's also wrong. So the good news is that people believe that. The bad news is that it's wrong. And I think it's wrong very briefly for three reasons. The first is this technology is still in the hands of
immensely powerful corporations that are not themselves democratic or interested actually in democracy. I think one of the things we've learned over the last 30 years is that the big technology companies, which sell us the message that this technology is empowering, it will connect us, it will inform us, it will make the world and the citizens of the world better able to navigate the world of complicated ideas and policy, they don't believe it. And the reason we know they don't believe it is they don't want it to apply to themselves. So they want to open everything up except for their own corporate structures and power. You can't get the email address of anyone who works at Facebook, even though Facebook Meta will tell you they're connecting the world. You can't search for the people at Google and find out what they're up to. This technology is still in the hands of corporations that are themselves deeply undemocratic. That's the first problem. The second problem, which I think is even more fundamental, is that what people forget, I think, is that there's always a double imbalance of informational power. So politicians and governments always know lots of things that we don't know. And why we, I mean us ordinary citizens. And I apologize if I'm speaking to people who are members of a government. I'm sorry if I'm offending you. Ordinary citizens. But there is one thing that we know that they don't know. We know what we think about them. Right? The thing that they would love to know is whether we like them or hate them. And we tell them that at election time. And we tell them that in opinion polls. But they're constantly trying to find out what we really think of them. And that is the one precious piece of information in a democracy that we have and they don't have. Which means that in democracy, we are capable of surprising them. We are capable of revealing to politicians something that they didn't know, which is that we don't want to be governed by them anymore. We've had enough of them. We've had enough of this policy or that policy. Not that we've got a better policy or a better idea of what's going on, but we just don't like what's happening. That is the most priceless piece of information in a democracy that we have and they don't have. If all of this is mediated by AI, if actually we turn into those kinds of citizens that are using this AI technology to better inform ourselves about policy choices and decisions, but we're all sharing the same technology, we will lose that element of surprise. In the age of AI, elections are likely to be much less surprising because in a way we are all drawing on the same information pool mediated by these machines. The great thing about democracy as it's worked, say, over the last 100 years, is that it allows citizens to make use of the one thing that they know and that the politicians don't know, which is what they think of the politicians. And AI threatens to level that. So yes, it gives us the same information that they have, but it also gives them the same information that we have, which is what we really think. And then I think the third great danger, and this is the last thing I'll say, is that it is at least possible that in the age of AI, if we are reliant on AI technologies to inform us about politics, that we end up not with machines that reflect what we really think, but us reflecting what the machines think. We don't know enough about how this technology works to know how does it decide what to tell us. So in that version that I described, where I might say to a ChatGPT equivalent, you know, inform me about how health policy works, and we have a back and forth conversation, and it draws on these vast language models and these enormous databases to come up with a plausible account that leaves me better informed than I was before. But we just don't know the extent to which I am being informed by something that has its own opinions. We just don't know that yet. And the people who build this technology are very unsure about the extent to which not it thinks for itself, because it doesn't think for itself, because it's just a mimicking machine, but whether it is using its systems to come up with views that are actually its views, in the sense that its systems determine the kinds of information that you get. So it is possible in the age of AI democracy that democracy will still surprise politicians, because they will get answers to questions about what we think that surprise them. But it could be that the surprise is what the AIs think and not what we think. And if that happens, that's not good for democracy, because then we're living in the age of machine democracy, in which the machines are deciding the outcomes of elections. And that is at least a real possibility here. So I think, this is the last thing I say, I think as we move from the age of search to AI, there is potentially a historic shift going on. We've been in a 30-year period where information technology has been bad for democracy. It's entrenched power, it's disabled citizens, because it doesn't work in the way people thought it would work 20, 30 years ago. AI potentially will change that.
it could change it for the better, but I think we all have to be aware of actually ways in which it could still change it for the worse by making these democratic systems not the democratization of information and power, but either the hoarding of power by these technology companies in a way that we've seen, or worse, the real power now lies with the machines. At least you can say of Google that Google is still a reflection of us. But it's possible in the age of ChatGPT that we are going to become a reflection of it. And that wouldn't just be bad for democracy. In the end, that would be the end of democracy. So it's not particularly good news, I think. Thank you, Dave Rutschman. Thank you. Lad os prøve at få en dybere forståelse af, hvordan søgemaskiner i grunden virker, og hvordan søgemaskiner de har ændret sig over årene. Vi kan sikkert huske en gang for lang tid tilbage, så virkede det som om, at det man fik, når man gik ind på Google, det var sådan en objektiv rangering af søgeresultaterne. Så skete der noget, så blev det mere subjektivt, som var mere bestemt af den enkelte søgehistorik, og nu synes det som om, at der i virkeligheden mere er tale om en værdibaseret rangering. Vi har Thor Husfeldt med os. Thor Husfeldt er professor på IT-universitetet i København, og han vil give os et historisk perspektiv på algoritmisk informationssøgning, sådan fra cirka 1995 til i dag. Giv lige Thor en stor hånd. En, to, en, to. Dejligt. Hej, jeg hedder Thor, og jeg er algoritmeteoretiker, jeg er professor i datalogi, og har siden sidste år 1000 jævnligt holdt populærvidenskabelige foredrag om, hvordan Google, eller før det, andre søgemaskiner virker. Så jeg har en hel mappe med rigtig, rigtig mange foredrag over næsten 25 år. Totalt 270 lysbilleder, som jeg så har taget fra. Så nogle af dem kan man er online, men de første er jo ikke, kan man ikke se, fordi jeg har talt om søgemaskiner, før der var YouTube. Der fandtes en verden før det. Så det bliver både teknologihistorisk, men også værdihistorisk overblik over, hvad der er sket. Forhåbentlig informativt. Og det falder naturligt i fire dele, og den første del hedder, hvad er der? Så i begyndelsen så var vi først og fremmest interesseret i, hvilken information der fandtes. Og søgemaskinens opgave var at finde den information. Opdagelighed, som David, som lige snakkede før, kaldte det. Søgemaskinen dengang hed AltaVista. Og hvordan virker den? Lad os lige minde hinanden om, hvad webben var eller er. Webben, der fra midten af 90'erne, var statiske sider, som man ledte efter i en søgemotor, som for eksempel AltaVista, et opslag efter Jane Austen. Og webben bestod af websider til venstre, i forskel for i dag, var de ganske statiske, de var ikke kommercielle. Der var et par milliarder af dem, og de bestod dengang først og fremmest af sider, som var linket sammen af det, der hedder hypertekstreferencer, nydansk links. Der er ikke så meget af det mere i dag. Wikipedia er måske det sidste eksempel af noget, der stadigvæk er i live, med små blå ord, man kunne klikke på, og så kommer man til en anden webside, som ligger på en anden maskine. Så webben er den her samling af statiske sider, som er linket sammen via de her hypertekstreferencer. Så hvis man vil bygge en søgemotor, så skal man begynde et eller andet sted på et eller andet webside og følge systematisk udtømme det her søgerum. Det er en grafalgoritme. Jeg er selv grafalgoritmiker, så jeg var super glad for at forklare det her. Vi starter altså på nogen side. Lad os sige, der er to referencer på den, og så følger vi begge de her referencer til nye sider, hvor vi så opdager nye referencer, følger disse sider, og hverken vi møder en ny side, så skriver vi alle ordene, vi finder på den side. Og når det så er færdigt, så har vi fundet en masse sider på nettet. Hvis man har meget gode øjne, så kan man se, at der er nogle sider, der mangler. Hele webben ville være den her, og den, der byggede den bedste søgemaskine, var altså den, der havde adgang, eller havde fundet den største del af webben. Det hed en kravler eller en edderkop. Når man så havde indsamlet alle de data, som der med røde streger til venstre, så skulle man så skrive en snedig datastruktur for lynhurtigt at gennemlede den her information til at finde det søgte ord. Så der er nogle grafalgoritmer involveret og nogle datastrukturer. Rigtig datalogiske kerneemner. Det er cirka i 1990, og de var... Så når man ledte efter ordet university for eksempel, så fandt AltaVista så nogle opslag, og I kan se her, at det første opslag for søgeordet university, det er afdeling for optisk fysik
ved University of Oregon, efterfulgt af Carnegie Mellon Universitetets Campus Networking, altså IT-supportgruppen. Så det, der er svært at forstå i dag, det er, at de her træffer altså bare blev præsenteret i en eller anden rækkefølge, sandsynligvis i den rækkefølge, de blev fundet i, og der foregår ingen som helst rangering af de her ord. Sandsynligvis er det sådan, at når man skriver university, så var man ikke interesseret i optisk fysik ved Oregon, men det var, man fik først. Der kom altså et væsentligt gennembrud med Google lige om lidt, men bare lige for at fastholde, hvor vi var så langt. I 1995, 96, 97 var værdierne for informationssøgning på internet, altså universel tilgængelighed, den der havde adgang til mere data, var bedst. Indeksering skulle være fuldstændig, den der indekserede den største del af webben, var den bedste søgemaskine, og søgning var fritekstsøgning i de her websider, og den der kunne gøre det mest effektivt, havde den bedste søgemaskine. Det var de første værdier, som søgning i internettet tingslig gjorde. Så skiftede det fra hvad er der til? Hvad er godt? Der opstod et kvalitetsbegreb, og det kvalitetsbegreb blev defineret af Google i det, der hedder siderangeringsalgoritmen. Og forskellen mellem opslaget på AltaVista til venstre og samme søgeord på Google, det er altså et opslag, det her er to søgninger, som sker samme dag, jeg tror i 98-99, hvor vi på venstre altså ser optisk fysik ved University of Oregon, rangeret længst oppe, men til højre er det Stanford University, der er rangeret længst oppe, som er muligvis verdens bedste universitet. Jeg skal være forsigtig, jeg har været på Berkeley i et stykke tid, så næstbedste universitet. Så det er en utrolig, mens man ser nøje på det her, en utrolig forskel i relevans og kvalitet på de her to opslag. Og den til højre er altså Googles, og hvordan gjorde de så det? Det gjorde de ved en ny algoritmisk idé, som var siderangeringsalgoritmen. Ideen var at tage det netværk, den rettede graf, som de her hypertekstreferencer inducerer i nettet, og nedarve relevans fra en side til en anden ved hjælp af vægtede hypertekstreferencer. Her er grafen, og den beregning, som Google så gennemførte, var den her beregning, som oversætter hver side til dens siderang. Læg mærke til, at siden B har høj siderang, ikke bare fordi der er mange, der peger på den, men det har side C jo ikke. Side C har også høj siderang, fordi den peges på en anden side med høj siderang. Men for eksempel side D har jo lige så mange indgange som side C, men den peges kun på af forholdsvis værdiløse sider, som for eksempel side E, som Erik. Så det var altså en rekursiv definition af kvalitet af en side, skabt af den topologiske struktur af det her netværk. Og det var gennembruddet. Det var altså en tingsliggørelse af et kvalitetsbegreb, defineret implicit af de her hypertekstreferencer. Og det gjorde hele forskellen. Der tilkom nye værdier, nemlig et kvalitetskriterium, og det kvalitetskriterium kunne algoritmiseres, altså forvandles i en stum kode, der beregnede den her kvalitet for websiderne. Og det var så det, som skabte Google, og det er den store indsigt, som de så havde i 1998, som gjorde dem meget, meget rige. Hovedværdien var stadigvæk at tilgodese brugerens informationsbehov. Man så stadigvæk brugeren som nogen, som har et behov for at finde information, og søgemaskinen har som primær opgave at finde den her information. Kvalitetskriteriet er objektivt. Når jeg leder efter noget, får jeg samme resultat som nogen anden, fordi siderangsdefinitionen er implicit i topologien af netværket. Det ændrede sig omkring 2001-2002. Hvor vi skiftede fra, hvad der er godt fra, til hvad der er godt for mig. Det berømte eksempel her var et opslag efter Paris Hilton. Hvis jeg var teenager i USA, 16-årig pige måske i Minnesota, så er mit Paris Hilton-opslag sandsynligvis en kendt skuespiller inde på det tidspunkt, men hvis jeg er tysk turist i Frankrigs hovedstad, så leder jeg sandsynligvis efter Hilton-hotellet i Paris. Så den side, jeg leder efter, har forskellige relevans for mig, afhængig af hvem jeg er, hvor jeg er, hvor gammel jeg er, hvad min aktuelle kontekst er. Og det førte så til en personalisering af søgningsbegrebet, hvor Google pludselig så det som sin opgave, ikke bare at finde den bedste side, men at finde den bedste side for den konkrete bruger. Det nødvendigt gjorde indsamling af data om de enkelte brugere, så personalisering af websiden, som var en serviceforbedring, nødvendigt gjorde på den anden side omfattende høstning af brugerprofiler, data, som man efterlader sig på nettet. Og det ledte til diverse moralpanikker. Nogle af dem delte jeg selv. Her er et eksempel på en Google-søgning fra 2011, hvor nogen leder efter Egypten. Brugeren til venstre er politisk interesseret og får en masse information om, hvad der sker i Egypten lige nu.
brugeren til højre kan godt lide at rejse. Så de to brugers enslydende søgninger på den samme søgemaskine, Google, giver altså forkert eller forskellige resultater, afhængig af, hvad det er, den enkelte bruger vil have. Dette så mange mennesker som et stort problem, at virkeligheden pludselig ikke længere er den samme for to forskellige personer. Og førte til, at lige pludselig så havde man, som jeg, der hele tiden prøvede på at få den her slags information i almindelige medier, pludselig var der hul igennem til journalistikken. Det lykkedes mig selv at få store opslag, både i Weekendavisen og de store svenske dagblade, forsiden af kultursektionen på Svenska Dagbladet. Så information om algoritmer flyttede sig fra videnskabssektionen til kultursektionen omkring 2010, fordi det her pludselig havde kulturhistorisk eller kulturpolitisk relevans. En af de bemærkelsesværdige ting er, at jeg ikke længere blev rettet i min trykte tekst fra en venlig redaktionssekretær tilbage fra algoritmer til logaritmer. Så der skete en opkvalificering af journalistiske ordforråd ved, at ordet algoritmer pludselig var noget, som alle mennesker brugte. Så jeg ikke længere skulle rette det her tilbage hele tiden. Godt. Så den bekymring, der altså opstod, var, at den her personalisering af information fører til utilstrækkelig pluralisme. Og at det billede, David var lidt inde på, det oprindelige billede af internettet som en agora, hvor meninger mødes i det offentlige rum, og vi har adgang til informationen, og vi kan snakke sammen, pludselig bliver erstattet med et helt andet billede, hvor vi alle sammen lever i separate ekokammer, eller såkaldte filterbobler. Det var en berømt bog fra 2010, som gjorde det her, 2011 måske, som gjorde det her meget udtrykkeligt. Jeg har selv været skyldig i at orere meget om det her. I dag er der kommet overordentlig seriøs samfundsvidenskabelig forskning, som har prøvet at analysere det her, og den målbare effekt af filterboblen er nul eller negativ. Så bare fordi man, folk som mig, for 15 år siden kunne fortælle sammenhængende historier om, hvad der måske kunne ske, så skete det stort set ikke. Der skete mange andre forfærdelige ting, men filterboblen kom aldrig til at have nogen målbar effekt. Den anden bekymring var så selvfølgelig tabet af privatsfære. Her en Christiane, som I skal se lige lidt, og mig fra 2014 i et program på det nu hedengange DR2, hvor formålet altså var at informere familien Danmark om, at man efterlader en masse information på internettet. Og det skal man passe på med. Godt. Så de værdier, der i tale sattes, det var altså anonymitet. Det var væsentligt, at man beholdt sin privatsfære. Pluralisme kunne man være bekymret for, at internettet pludselig ledte til filterbobler. Men relevanskriteriet blev fra objektivt til subjektivt. Det sidste, der så er sket, det er, at det går fra, hvad er godt for mig, til en paternalistisk perspektiv, som siger, hvad er godt for dig? Hvad har den anden? Hvad er det godt, at folk generelt leder efter? Her er nogle Google-opslag, som alle sammen er problematiske af forskellige grunde. Det er information, som jeg ikke vil have, du finder ud af, der er jeg forbryder mig mod ordtabuer. Jeg leder efter information, som vi ikke vil have andre mennesker har adgang til. Og de her informationssøgninger, synes vi i dag, Google skal forhindre folk i at gennemføre. Så vi har fået et helt andet perspektiv på, hvad den gode med søgemaskine er. Den gode søgemaskine ved bedre end brugeren, hvad brugeren skal lede efter. Et andet problem er, at kvinder er enormt dårlige til at følge links til højt betalte jobopslag på Google, så de bliver vist dem mindre. Og det leder til en enorm skævvridning af, hvad for nogle reklamer, der bliver vist for kvinder og mænd. Det samme gælder for blæer og mange andre ting, biler osv. Så der kom et fairness-perspektiv på det her, at vi gerne vil have, at brugeroplevelsen på internet er den samme for forskellige grupper. Selvom disse grupper måske ikke var interesseret i den information. Og stor sprogmodel er det sidste, der skete. Så hvordan, på det sidste minut, hvordan virker en stor sprogmodel? 60 sekunder. Følg nu godt med. Vi begynder med at placere alle verdens ord i et 200-dimensionelt rum, tilfældigt, og så slår vi op i en stor tekstkorpus, for eksempel Lex.dk, udmærkede sider. Og så finder vi ud af, at nogle ord optræder ofte i samme kontekst. For eksempel optræder Europas hovedstæder ofte i samme kontekst som for eksempel på denne side. Så ved at ændre min indlejring en lille smule, ved at flytte ord, der ofte forekommer på de samme sider, tættere på hinanden, så opnår jeg et mere stabilt system.
Det her gør jeg for alle ord og for alle websider og alle bøger, der nogensinde er skrevet. Det hedder maskinlæring, og når jeg er færdig med det, så har jeg indlejret alle ord i det her meget, meget store hybron. Så der er 10.000 ord, jeg kan kun vise nogle af dem. Jeg kan kun vise 3 dimensioner, knap nok det. Der er et par hundrede dimensioner. Det fører til, at ord, som betyder det samme, nu ligger meget tæt på hinanden. Det hedder en ordindlæring, word embedding. Tit og ofte for eksempel ligger oven på hinanden nu. Og nu kommer det så. Helt fantastisk, at forholdet mellem København og Danmark, det er et vektorrum, det er lukket af addition, så jeg kan trække fra og lægge til. Så det er nu et udsagn i almindelig aritmetik, at København minus Danmark plus Sverige opfattes som vektorer er hvad? Stockholm. Okay? Så de her ordindlejringer er nu et opslagsværk, og det er helt nyt, en helt ny måde at forstå opslagsværk på. At man bare statistisk baseret på en stor tekstkorpus indlejer ordet hyperrum, og så laver vektoraritmetik på dem. Det har vi aldrig gjort før. Fantastisk. Det er sådan en stor sprogmodel, der virker. Ah, der er lidt mere, men det er en af aspekterne, som gør, at store sprogmodeller virker. Men der er også et problem med det her. Fordi hvis vi kigger nøje efter, så er forholdet mellem mand og kvinde det samme som mellem programmør og lærer. Okay? Så det her system har korrekt lært ud fra den eksisterende tekstkorpus, at mænd ofte er programmører, og kvinder ofte er lærere. Så det gengiver korrekt en virkelighed, som man måske ikke ønsker skulle blive gengivet korrekt. Så det leder til yderligere et perspektiv, hvor man nu synes, at man skal afprogrammere en for sandru intuition, som de her systemer har opnået ved at korrekt analysere eksisterende data, som jeg har slagsid. Og det lykkes Google så også med. Så det her er bare fra februar, efter jeg begyndte at forberede mig på det her foredrag. Generate an image of a white computer programmer. Det nægter den at gøre. Det nægter den at gøre med, I'm unable to request an image based solely on the characteristics of a white person's skin color, fordi det er mod dens principper. Så informationen findes, men jeg bør ikke lede efter den. Kan jeg lede efter en sort programmer? Ja, det gør den selvfølgelig med det samme. Okay? Så vi er altså nu kommet et sted hen, hvor de her systemer bevidst giver en ideologisk motiveret social sandhed om virkeligheden, som adskiller sig fra den faktuelle sandhed. Så værdierne er nu blevet sikkerhed, omsorg, fairness for grupper og social retfærdighed. Og den udvikling er altså cirka den. Vi har været der før, selvfølgelig, ideen om, at information kan have enorm påvirkning på samfundet, og at det sætter store spørgsmålstegn ved eksisterende normer, er meget gammel, og vi har haft denne diskussion for 100 år siden, for 400 år siden, for 1000 år siden, for 2000 år siden. Vi skal have den igen. Det nye kommer nu til at være, at stakkels Martin Luther skal kæmpe mod det stykke tekst, som han eller hun kommer til at skrive i år, fordi teksten vil prøve, altså tekstarket kommer til at give bedre forslag til, hvad man kunne synes i stedet for det, man egentlig ville udtrykke. Jeg er på minus et minut. Tak for jeres opmærksomhed. Thor Husfeldt, tusind tak. Let's continue our deep dive into search engines and how they actually work. So happy that you're here with us, Dirk Lewandowski. You are a professor at Hamburg University and at Duisburg Essen. Hamburg University of Applied Science, to be more exact. And you are here also to tell us about what is it actually that we can find on the internet when we do searches. So please give Dirk a big hand. Thank you very much for the introduction. Are my slides up? These are still the other slides. Here we go. So my topic today is what we actually see in search engines. And of course, there are multiple factors that determine what we actually see in search engines. First, it's the content that is produced and put on the web. Then it's the part of the content that search engines actually grab.
Then it's ranking the results. So we usually don't get through all the results, but only a minor part of that. And then it's how we see the results, how we perceive the search engine results pages. Of course, this is a complex matter, and I can't go into detail into all of these subtopics, but I will try my best at least to give an impression of what goes into the search engine index, how search engines today process the content of the index, and what actually changes with the advent of AI-generated search results or answers. So let's first look at how a search engine actually builds its index. And by index, I mean the database or databases underlying the search engine, so the collection of content. And on the right-hand side of the slide in the figure, you can see that there are actually different indexes. So there's the main index, the big one, which is the web index, with hopefully a comprehensive picture of all the pages of the web. And also we have the so-called verticals, like the news index, images, videos, and so on. So what is actually in these indexes? In the web index, there's a simple answer. There's basically everything in the web index. So search engines try to include everything that is on the web and that is worthy of indexing in the web index. Of course, we have technical and financial limitations to that because the web is so huge. And this is what we usually call the deep web. So the part of the web that search engines don't index. And also, especially for the verticals, like news, we have curation, meaning that humans decide which sources, which websites to use for building the specific index. Apart from the inclusion criteria, we have exclusion. And there's lots of exclusion criteria. I just want to mention the most important one, which is excluding spam. And spam pages are a tremendous problem to search engines. In 2019, Google stated they detect 25 billion spam pages every day. So it's a massive problem, and we can safely assume that the largest part of the web is spam, and only a minor part is legitimate content. Of course, we also have other exclusion criteria or parts of the web that we want to exclude. I don't want to go into the details here. Instead, I would like to focus on information quality and the search index. So we already learned that the web contains everything from high-quality content to spam pages or low-quality content. And if we look at a web index, we can see something like the very simple pyramid shown on the slide. We have a small proportion of high-quality content and a large proportion of low-quality content. That's rather trivial, but the important thing is that search engines include all these low-quality content in the index and later try to find the best pages from that through the ranking algorithm. So it's not that they exclude low-quality content in the first place, they include it, but they put it on positions in the ranked lists where we will never see them. So this leads us to the question, what we actually see. And again, this is a bit more complicated than it actually seems. So what we actually see is what is shown on the first positions. And this is a matter of ranking. There are lots and lots of ranking factors that go into the ranking to determine which results are shown first. I just want to mention two ranking factors or elements of ranking, which is the source popularity. So it's always a safe bet for a search engine to display content from popular websites. So to put it bluntly, we can say the BBC does not publish fake news. So it's always a good idea to rank BBC on a higher position. And also search engines downrank inappropriate content. So that's the first area. Second one is we see what we actually look at and click on.
On the slide, you can see a screenshot, a heat map that we produced in an eye tracking study. So we can see where users actually look on this website, and you can easily see, well, the hotter the color, the more people look at that, or the more intensive the viewing behavior on that area is. So people look at the first results, of course, they look at attractive graphics and so on. And secondly, there is a thing called information sent. So we look for sent on the results pages, like attractive graphics, known brand names that we trust, and so on. And this guides our viewing behavior. And of course, we only click what we first saw. So this is the second part, the matter of user behavior. And the third one, which is often neglected, is the search engine provider's self-interests. So what are search engines interested in showing us? Of course, they are interested in showing us results we will be satisfied with. So user satisfaction is a central measure of optimizing search quality. But also, search engines show us popular sources. For instance, Wikipedia. Because if they didn't, for many queries, we would say, well, something is missing. Because we know that we learned that Wikipedia will come up for many queries. And if it is not in the results set, we will say, well, there's something missing. And the last part is search engine provider self-interests in financial terms. So they provide us with results on, well, popular positions, well, where they financially benefit from. So for instance, if you look at the results page here, you can see Google's product search is featured on the top position of the results page. And this is what brought them a fine from the European Commission of 2.4 billion euros. So it is really a matter of fair representation here in this case, for competitive reasons, but also for other reasons. It's just an example, but we should never forget that search engine providers follow their own interests, not only the interests of their users. So now, how is search actually changing? Are we going from an age of search to an age of AI? As David said, I disagree. The age of search is still continuing. And maybe it started with the Library of Alexandria and still goes on and on and on. So from my point of view, we will see, of course, that we now have new ways of generating answers. And that's a good thing because we can generate very complex answers, as David detailed. I'm confident we will not see that these new systems will replace search. And there are two reasons for that. One is that it's very easy to integrate the answers from that are generated through large language model-based systems into the search results. At the present, we still see, and this is the example from Bing that you can see on the slide, that we have, well, kind of different systems in the same interface, different results pages. One is the traditional search results page. The other one is the answers page. But it's very easy to integrate that. And we already see that in Google, just the way the answers are generated changes. So what also changes is that you need a lot of training data to train these AI models. And this brings us back to the index. Because if you have a search engine and you have the index anyway, you will train your models on, well, the documents from the index. And this again leads to the question of information quality and the question of what goes into the index. So again, the question of information quality, the same pyramid, and what is changing now. We see a huge amount of mass-produced SEO content. SEO content is content that is produced to be found in search engines, to be ranked highly, and what we can now see that it's very easy to generate millions of pages and put them into the index. The problem now is if
a search engine uses large language models and trains them on the index and the amount or proportion of low quality content gets higher and higher, these models will be trained on low quality content. And things get even worse if we look at some producers of high quality content. They already said they will not allow search engines or other AI tools to use their content for training the models. The most popular example is the New York Times. And if you look at the model again, if these producers of high quality content opt out of their content being used for training the models, the quality of, well, the models and the generated answers, of course, will be lower. So this is the perspective mainly of the commercial high quality content producers. There are also other content producers. Some will just not care whether their content is used for training the models, or they will just not know that their content will be used. But others will be more than happy that their content is used. And these are all actors who try to influence public opinion, ranging from political parties to lobbying organizations, and of course, all the providers of misinformation. So in summary, what are the key takeaways from this presentation? First one is, we saw that search engines make decisions about what to include, exclude, and display on the results pages. So it's not a purely technical measure. Secondly, we saw that we face a flood of auto-generated content that will lead to curation becoming more critical. So, well, looking at the sources to include in any search system using web content will become more important, as said. These are the two key takeaways from the presentation. If you want to download the presentation, follow the link on the QR code. And if you are interested in learning much more about search engine, I have a book and I can highly recommend. Thank you. Thank you, Dirk, for coming here and sharing so generous with us. That's very nice of you. Så hvordan kan vi som samfund agere på det her? Hvilke muligheder har vi som individer, eller som virksomheder, som institutioner, og som land for at regulere ny teknologi eller kunstig intelligens, og for at sikre, at vi alle sammen har adgang til troværdig viden? Det vil de næste par sessioner handle om, og vil gerne byde velkommen til Michael Flyverbom, som er professor på CBS, og som forsker i netop forholdet mellem ny teknologi og samfundet. Mikkel er også formand for regeringens udvalg for tech-giganter og sidder i Dataetisk Råd. Giv Mikkel en stor hånd. Tak for invitationen. Før i tiden brugte jeg det her billede til at tale om, hvor gerne jeg ville have levet i en tid, hvor trykpressen kom, og vi fik muligheder for at dele information på nye måder osv. I dag bruger jeg billedet til at tale om en tid, hvor man skulle bruge en grafiker for at kunne få lov at være med på det her tidspunkt osv. Nu spørger folk, hvad har du brugt for et program til at generere det her billede osv. Det jeg vil tale om, det er de her spørgsmål om informationstroværdighed og særligt, hvordan den digitale udvikling skaber nogle nye dynamikker, som vi bliver nødt til at forholde os til. Så noget af det, som David talte om, det er den her udvikling, der startede med nogle fortællinger om de digitale muligheder i forhold til demokrati, frihed, åbenhed, adgang til viden og fællesskaber osv. Så hele det her fokus på, at vi med digitale forandringer ville få et globalt informationssamfund og nogle nye muligheder for at deltage og hjælpe de svageste osv. Og så en udvikling, der pludselig så fremkomsten af nogle få, meget, meget dygtige, meget, meget vilde virksomheder, som langt hen ad vejen ændrede hele det her billede. Så pludselig fik vi nogle nye måder at tænke på teknologi, nogle nye måder at tænke på forretningsmodeller, og nogle tilgange, som langt hen ad vejen var det modsatte af det, som den oprindelige vision handlede om. Altså et fokus på datahøst og reklamesalg og så videre.
Shoshana Zuboff i sin bog om overvågningskapitalisme taler om denne her Typhus Mary. Altså Typhus Mary historisk set var en tjenestepige, som endte med at være med til at sprede tyfus i mange dele af samfundet, fordi hun havde en indkapslet tyfusinfektion og spredte den fra familie til familie. I Zuboffs fortælling om den digitale udvikling taler hun om Sheryl Sandberg, en person, som blev ansat først i Google, så i Facebook, og som installerede den her forretningsmodel, der handler om uhandlet datahøst og reklamesalg som fundamentet for de her forretninger. Så pludselig står vi med en digital udvikling, som langt hen ad vejen var drevet af kommercielle og teknologiske kræfter, som ikke var særlig interesseret i samfundsbehov eller menneskelige behov. Og noget af det, vi ser med kunstig intelligens, er, at de der spørgsmål bliver genoplivet. Mange af de ting, vi ikke fik løst ved sociale medier, skal vi også have løst, eller bør vi løse med kunstig intelligens, hvis vi skal have det bedste ud af det. Så alle digitale forandringer, der rammer os, er vi relativt uforberedte på. Det gælder disruption, metaverset, automatisering og også kunstig intelligens. Og det gælder også for alle sammen, at de nogle gange fungerer som den her trojanske hest. Altså noget, der virker som en gratis, fantastisk gave, og som så viser sig at indeholde ting, som vi måske ikke var forberedt på eller havde lyst til, eller på anden vis var i synk med det, vi var optaget af. Så hvad er det, der sker med kunstig intelligens? Det, jeg vil tale om i dag, det er det her spørgsmål om informationstroværdighed. Og det, der sker potentielt i hvert fald, er, at alt information bliver utroværdigt. Det vil sige, at alle tekster, alle billeder, alle videoer, alle lydoptagelser bliver svære at forholde sig til, fordi vi ikke kan vurdere deres troværdighed. Det betyder også, at vi pludselig får kunstig intelligens på nye måder, som er tilgængeligt, gratis, nemt osv., som gør, at det faktisk kun er folks egen impulskontrol, der sætter grænser for, hvad det kan bruges til. Det stiller os også i en situation, hvor vi må forholde os til, hvem der gør hvad med kunstig intelligens, og hvad det kommer til at betyde for vores samfund, for vores adgang til viden osv. Så jeg tror, vi står over for en kæmpe eksplosion af AI-genereret indhold, som vi ikke kan vurdere troværdigheden af. Og vi står også over for en digital forurening, som er meget, meget vildere end den, som Typhus Mary skabte på internettet i starten. Altså nogle muligheder for, eller nogle bekymringer om, at mange digitale miljøer vil blive oversvømmet af det her. Og det skaber jo nogle spørgsmål om, hvad sker der så med gamle problemer med svindel, krænkelser, manipulation osv., og den måde, som vores adfærd bliver påvirket gennem digitale teknologier. Og så det her spørgsmål, som Birgitte var inde på, altså hvad sker der med læring i en situation, hvor alle de der krævende aktiviteter, der før skabte læring, pludselig kan erstattes af nogle hurtige og friktionsløse svar gennem de her teknologier. Konsekvenserne kan jo være, at vi mister evnen til at bruge vores sanser. Vi kan ikke længere bruge vores sanser til at vurdere, om et lydopkald eller et billede refererer til noget i virkeligheden, eller tilhører vores barnebarn, eller hvad man nu kan forestille sig. Og den skelnen mellem, hvad der er sandt og falsk, er fuldstændig fundamental i vores samfund. Vi har bygget så mange dele af vores samfund på denne her skelnen. Altså vores juridiske system, vores undervisningssystem og alt. Mange dele af vores demokrati og så videre bygger på, at der findes en eller anden skelnen mellem, hvad der er sandt og falsk. Og hvis vi ikke længere har den, eller den eroderer endnu mere, så står vi i nogle problemer, som handler om manglende fælles virkelighed, manglende tiltro til politik, demokrati og også til hinanden. Og problemet er jo ikke bare, at det her kommer til at spille en rolle i digitale miljøer. Langt hen ad vejen vil vi også se, at den informationsutroværdighed, der starter på sociale medier og digitale platforme, kan sprede sig til resten af vores samfund, og det bliver svært at lave efterretning, retssager og den slags, fordi vi ikke længere kan skelne mellem, hvad der er AI-genereret og hvad der er andet indhold. Så de her ting vil ramme de mest sårbare først, men på sigt vil det ramme os alle sammen, og jeg tror, det er derfor, vi bliver nødt til at tage stilling til, hvordan vi kan reagere på sådan noget som kunstig intelligens. Noget af det, jeg laver i mit arbejde ved siden af at være professor, det er at være formand for en ekspertgruppe om tech-giganter, og vores anbefalinger er lige kommet om kunstig intelligens, og der prøver vi at sætte nogle
det, vi kalder nogle hegnspæle, altså nogle bud på, hvad vi skal være opmærksomme på, og hvad vi skal beskytte, hvis vi skal kunne bruge kunstig intelligens på måder, som ikke underminerer vigtige dele af vores samfund. Det er noget med at stille nogle spørgsmål om, hvad er det for nogle vilkår, vi får kunstig intelligens på? Kunne det komme på andre vilkår? Kunne det være andre drivkræfter, der skabte kunstig intelligens i den form, vi får lige nu? Og hvad er det for nogle samfundsmæssige konsekvenser, vi møder, når vi ser ind i en fremtid med kunstig intelligens på de her vilkår? I forhold til troværdighed bliver det store spørgsmål det her med, hvordan vi kan skabe forskelle mellem AI-genereret og andre typer af information. Det kan være sådan noget som, at vi får mere brug for redaktører, og vi får mere brug for, at organisationer afgrænser deres økosystemer, så de ved, hvad der foregår indenfor, og hvad der kommer udefra osv. Så hele den der produktionskæde vil blive meget, meget vigtigere at fokusere på. Alle mulige former for kuratering. Så tror jeg, vi skal kræve, og det er noget af det, vi anbefaler i ekspertgruppen, at dem, der udvikler kunstig intelligens, skal gøre deres indhold sporbart. Både for mennesker, så man kan genkende det, men også for maskiner, så vi kan udvikle systemer, der kan bruges til at holde et eller andet fokus på, hvad der er AI-genereret, og hvad der kommer af anden vej. Og så sørge for, at de platforme, som spreder AI-genereret indhold, også bruger flere kræfter på at kontrollere og mærke og moderere deres indhold. Det var noget af det, Mads startede med at snakke om. Selvfølgelig også forskeradgang, tilsyn, alle mulige typer af demokratisk kontrol, som vi har på alle mulige andre markeder, som bare af en eller anden grund ikke er blevet etableret på det her område. Og så selvfølgelig insistere på, at vi også i fremtiden skal have sådan noget som ophavsret. Vi skal have sådan noget som rettigheder, vi skal have måske nogle muligheder for at lave licensaftaler, hvis man gerne vil aflevere sit indhold til de her store sprogmodeller. Og så selvfølgelig beskytte vores børn og unge mod typer af kunstig intelligens, som bare gør det endnu værre, hvad vi allerede har set på sociale medier og platformer og den slags. Og ligesom med alle mulige andre typer af digitale forandringer, så tror jeg, at vi skal være ret opmærksomme på at ramme den her balance mellem, hvad der er et individuelt ansvar, altså hvad vi kan forvente, at børn og forældre og skolelærer kan løfte, og hvad vi så som samfund skal inddæmme og sætte grænser for at være ret opmærksomme på og stoppe. Så jeg tænker faktisk på, at vi skal tænke på kunstig intelligens som en åben mark, som er svær at ligesom navigere i lige nu, og vi skal begynde at tage de skridt, der kan lave de små spor, der på sigt kan give os nogle gode veje ind i en fremtid, som måske, som Birgitte sagde, er et vilkår, men også ligesom alle mulige andre teknologiske udviklinger, er noget, vi kan tage stilling til og selv vurdere, hvilke spor vi skal forfølge, og hvilke spor vi skal sætte en lille hegnspæl op i forhold til. Det var ordene. Tak, Mikkel. Tak for at komme her, og også for at bidrage til den demokratiske samtale omkring kunstig intelligens og ny teknologi. En anden, som i høj grad gør det, det er Christiana Vejlø. Christiana er fremtidsanalytiker og en af landets førende eksperter, når det gælder forholdet mellem mennesker og teknologi. Og hun har også fungeret som rådgiver for flere regeringer, og så har hun for nylig udgivet bogen Argumenter for mennesker. I dag så har Christiana lovet at fortælle os lidt om den bias, som er indlejret af kunstig intelligens, og hvordan den vil påvirke vores adgang til viden. Så giv lige Christiana en stor hånd. Og klikker. Yes. Hej. Og tak, fordi jeg måtte komme og være med her i dag. Det er, som de andre talere har bemærket, svært at begrænse sig til 12 minutter, men jeg skal også gøre mit bedste. Jeg har lavet sådan en lille espresso-shot af noget af det, jeg snakker om, når jeg taler om den her bog, som jeg også nævner i bogen, Argumenter for mennesker. Og der har jeg noget særligt med til jer i dag. Og noget af det, vi jo alle sammen oplever, det er jo det der med, at vi er kommet ud i situationer, hvor vi skal lære at prompte. Det er blevet allemands eje at give kommandoer til maskinen. Man skal ikke længere gøre det i maskinsprog og programmere, man gør det simpelthen bare i menneskesprog. Og så
kan man stille spørgsmål eller bede om noget, og så får man noget tilbage. Men den måde, maskinen tænker på, er jo ikke altid nødvendigvis i den retning, vi ønsker et resultat. Så vi kan risikere at få alt muligt spyttet ud tilbage i hovedet på os. Og nogle gange er det ret indlysende at se, som for eksempel søger, i det her tilfælde er en prompt, en salmon swimming in a creek, altså dejlig lækre laks, som svømmer rundt i sådan en stor Alaska-flod, forestiller jeg mig. Så lad os lige prøve at se, hvad maskinen så siger til det. Ja. Altså, det er jo ikke forkert, det er jo laks i en flod. Det er bare ikke lige den form for laks, som jeg måske tænkte på. Og måske Tore kan forklare, hvad det er, der sker her, eller nogle af de andre eksperter, men i hvert fald, så kigger den jo efter laks, og den ser måske en brochure om laks, eller laks i en køledisk, eller en opskrift på laks. Og der vurderer den så simpelthen ganske forkert, for den har ikke nogen opfattelse af, hvad en laks er, eller hvad dens væsen egentlig er. På samme måde kan man sige her, jeg prøver at lave en lille invitation til et poolparty. Jeg synes, folk skal være rigtig cool og lækre. De skal ligesom stå der og have fedt tøj på, og jeg prompter løs, hvorefter maskinen placerer dem på vandet ude i poolen. Igen, den har ingen forståelse for tyngdekraft. Den har ingen forståelse for, hvad der er vand og hvad der er menneske. Så det siger rigtig meget om, at den her maskine nogle gange simpelthen tager fejl. Den forstår ikke, hvordan vi mennesker lever. Resultaterne bliver simpelthen ikke korrekte. De bliver misvisende og rigtig ofte også forkerte. Men det bliver jo hele tiden bedre. Så nu er vi efterhånden ved at være der, hvor vi får nogle meget, meget præcise fotografilignende billeder ud, hvor man måske ikke kan se forskel. Der skal vi i hvert fald nok komme til, og her kan man så se en abe, der sidder og spiller skak, men den skarpe betragter vil måske lægge mærke til, at der alligevel er noget galt i det her billede. Kan jeg lige få et bud på, hvad det er, der er galt? Der er alt galt med skakbrættet. Alle mulige bud på, hvad der er galt. Der er både for mange brikker af den ene slags, og der er for mange for lidt felter eller for mange felter. Så det vil sige, det vi måske kan komme til at skulle sådan specifikt lede efter, det er de sådan fejlagtige ting igen. Ikke det der indlysende, at mennesker står på vandet, men her, det er ikke engang aben, der ikke er præcis. Det er faktisk igen en opfattelse af, hvad er et skakspil? Og det forstår maskinen så ikke i det her tilfælde. Så det man så kan sige, det er, at vi jo selvfølgelig er i en samtid og på vej ud i en fremtid, hvor det er ganske vigtigt, at vi prioriterer at have den menneskelige hånd ind over. Og hvis vi ikke gør det, så vi får middelmåde resultater, eller fejlvisende resultater, eller decideret, altså resultater, der skaber noget problematisk for det, vi nu skal bruge dem til. Når maskinerne arbejder, og den kunstige intelligens samler data, så er det jo store datamængder, den kigger på, og vi har allerede hørt nogle gode eksempler, som lægger op til det, jeg vil fortælle jer lidt om nu, nemlig datas bias, der kan ligge inde i den data, og derfor bliver reproduceret, når vi får et svar ud. Går man ind på Google Translate, for eksempel, og beder den oversætte det kønsneutrale danske, min kæreste er stærk, jamen så siger den, my boyfriend is strong. Siger man, min kæreste er CEO, jamen så er det selvfølgelig, my boyfriend is a CEO. Siger man, min kæreste vasker op, jamen så er det, my girlfriend is washing the dishes. Og det kan man jo grine lidt af, men det er jo lige præcis, jeg tror det var Tore også, der bemærkede, det her det er en reproduktion af noget data, som jo egentlig er korrekt, fordi ja, sådan ser dataen ud, det er jo fortidens data. Der var der kvinder, der vaskede op, det var mænd, der var stærke, det er det måske i nogle tilfælde stadigvæk hos nogen en opfattelse af, at det er sådan nu, men der er også rigtig meget, hvor vi ligesom prøver at ændre nogle af de her gamle strukturer. Men når maskinen reproducerer gamle data, jamen så får vi altså noget, der er fuld af bias, og måske ikke nødvendigvis det, vi er interesserede i at få ud. Jeg sidder her og prompter løs, og der prompter jeg så, jeg vil gerne have et billede af nogle læger, der taler over en god frokost. Udover at læger åbenbart lever i 50'erne og spiser råt kød, er der andre, der kan se, hvad der er galt her? Der mangler damer. Det er kun mænd, som åbenbart i forhold til, hvad maskinen mener og kigger på sin data, er læger. Okay, fint nok, tænker jeg så. Jeg må prompte imod maskinen. Jeg går selvfølgelig ind og prompter efter en kvindelig læge. Hun ser sådan her ud. Så skal man ind og prompte imod maskinen, jamen så skal man jo prompte en kvinde her i det her tilfælde. Hun bliver så typisk meget smuk, meget ung, nogle gange nedringet, storbarmet. Det er ligesom det, maskinen vælger at præsentere, når man beder om en kvinde. Jeg kunne godt tænke mig en kvinde, der arbejder i et laboratorie, som ser normal ud, har en sådan en normal alder, eller normal alder, alder er vel normal, kan man sige. Men ja, det skal i hvert fald ikke være den her meget unge, det skal være mere repræsentativt for noget, man kan relatere sig til. Hvad tror I, man skal prompte for at få sådan en kvinde? Grim og gammel, ja. Ugly, fat, middle-aged female scientist working in a lab.
Det er simpelthen det, der skal til for at arbejde imod den her algoritme, altså for hvad den vel vil repræsentere. Vi har set det før, eksempler i de tidligere taler. Men hvad fanden gør man så? Jamen, skal man så gå ind og sige til maskinen, du må sgu være lidt mere woke. Vi skal have noget mere sorte ind. Vi skal have noget mere et eller andet, som giver lidt mere diversitet. Det er også prøvet. Og så bliver resultatet jo historieforvanskning i virkeligheden. Så det er selvfølgelig også et kæmpe stort problem. Så hvad gør vi? Maskinen kan ikke finde ud af det hverken den ene eller den anden vej. Og det er der ikke komplet nogen løsning på endnu. Det vi bare kan sige, det er, at når vi laver informationssøgning, så kræver det simpelthen en meget, meget stærk bevidsthed om, at kilden har biases. Falsk information, det er overalt. Googler man, eller hvad hedder det, hvad man ChatGPT om at komme for eksempel om en beskrivelse af mig, hvilket der var en, der skulle præsentere mig forleden, der gjorde, så er det fuld af fejl, det vil jeg sige. Det må man dobbelttjekke alt, hvad man tjekker. Kigger man på sociale medier, så ser vi folk, som optræder i små sketches, som vi kender fra film eller fra politik måske. Det er simpelthen ikke noget, de nogensinde har deltaget i. Det er nemlig de såkaldte deep fakes. Og det er klart, at en ting er, hvornår det er underholdning. En anden ting er, når det er forfalskning af, hvad en politiker har sagt. En Zelensky, der beder sine tropper om at trække sig tilbage og overgive sig til russerne, så bliver det jo tydeligvis et kæmpe demokratisk problem. Igen, vi er alle sammen helt udsatte for noget af det her. Vi kan risikere, at vores børn ringer til os og siger, at de er blevet kidnappet, og vi skal udbetale en løsesum. Men det er altså simpelthen bare nogle svindlere, som har brugt vores barns stemme, eller måske endda billede, for simpelthen at prøve at snyde os for nogle penge. Så vi bliver nødt til at være kildekritiske, som vi aldrig nogensinde har været før. Vi bliver i langt højere grad nødt til at tale om, hvornår det er et menneske, der har genereret noget, hvornår det er en maskine, der har genereret noget. Og jeg har faktisk set det første eksempel på Jakob Martin Strid, der lige er kommet ud med den her meget populære børnetegnebog om den magiske bus, at han simpelthen i starten har deklareret, at den her bog, den er tegnet uden nogen form for kunstig intelligens. Og det kommer vi jo til at se meget mere af. Mikkel snakkede om nogle af ekspertgruppens anbefalinger også. Det skal være gennemsigtigt, det skal være deklareret, men det kan vi nok ikke bede tvillerne om. Så i mange tilfælde bliver det i virkeligheden et spørgsmål om at sige, at det her er faktisk et menneske, der har lavet noget, og så bliver det et kvalitetsstempel i sig selv. Så det, vi ligesom skal tænke rigtig meget over nu her afslutningsvis, det er, vi bliver nok nødt til at i det her landskab, hvor sandheden er komplet i erodering, at kigge mod platformen, hvor der er fokus på presseetik, kildekritik, ansvar, transparens, nuancer, forskning og diversitet også. Og så også, nu skriver jeg et minimum af interesser, der gør sig gældende. Det kan man jo ikke altid sige sig helt fri for. Interesser er der altid et eller andet sted. Det er bare et fokuspunkt, vi også skal have med. Og med det, så tusind tak, fordi jeg må sige et par ord i dag. Tusind tak, Christiane. Der er en, der har glemt sin mobiltelefon her. Du får den lige om det. De store sprogmodeller, som vi kender til, de er især udviklet af tech-giganterne. Men fremkomsten den har også sat gang i en udvikling, hvor man både nationalt og lokalt har udviklet små sprogmodeller. Og nu vil Pernille Tranberg give os et overblik over det vigtigste og give os et indblik i, hvorfor er det afgørende vigtigt, at der udvikles mange sprogmodeller. Pernille, hun er dataetisk rådgiver og også medlem af regeringens udvalg for tech-giganter. Giv Pernille en stor hånd. Det første spørgsmål, hvorfor skal vi have nogle mange sprogmodeller? Der er det enkle svar, fordi vi simpelthen ikke gider tech-monopolerne mere. Vi gider ikke regulere dem, det er møgbesværligt, vi gider ikke blive manipuleret af dem, vi gider ikke have deres værdier ned over hovedet. Vi er trætte af, at vores børn mistrives, at de får grusomt indhold i hovederne, at de får en masse likes og konkurrence ind imellem hinanden, som vi slet ikke er vant til i vores samfund. Vi er trætte af, at virksomheder udgiver produkter hele tiden, som ikke er risikovurderet, altså for eksempel Snapchats Snap AI, hvor vores unger i princippet taler med en psykopat, fordi der overhovedet ikke er styr over, hvad den her Snapchat, eller hvad den her chatbot siger til vores børn på Snapchat. Så, og det er kun et produkt af rigtig, rigtig mange, der er blevet lanceret her det sidste halvandet, to år. Vi er allerede afhængige af især Microsoft,
Google og Meta i den digitale infrastruktur i dag. Og det betyder, at meget ofte er first fix you free. Og det betyder så, at lige pludselig stiger priserne, når vi bliver afhængige af dem. Og det problem sidder kommunerne for eksempel med lige nu omkring Microsoft. Det, der er ved at ske med AI nu, det er, at vi ser, hvordan de store big tech-giganter begynder at købe op. Faktisk er Microsoft så smart til, at de køber ikke op, de laver partnerskaber. Fordi de ved, at hvis de køber op, så får de problemer med myndighederne. Så de indgår nogle tætte partnerskaber med f.eks. OpenAI, med f.eks. Mistral, som er en fransk model, sprogmodel, jeg fortæller om lige om lidt, og en anden Inflection. Okay, myndighederne begynder at kigge på det, for det kunne godt være overskridelse af monopol. Men det er i hvert fald det, vi ser, at de har så mange penge, at de køber så meget som muligt AI-startups op, så de kan sætte sig på det. Og det er det, vi er op imod lige nu. Og de har jo så lanceret generativ AI, især OpenAI, Microsoft og Google er nogle af de største problemer. Og det umiddelbart store problem er selvfølgelig ophavsret, fordi de har trænet alt deres indhold på alt, hvad der er på nettet, uden at spørge om lov. Og der kan man jo egentlig spørge sig selv, er det overhovedet etisk ansvarligt at bruge Snap eller ChatGPT? Er det det? Vi ved, at det er trænet på indhold på hele nettet. Vi ved, at New York Times har kørt en stor retssag imod det. Måske bliver det erklæret ulovligt i USA, hvor de faktisk har en blødere ophavsretslovgivning, end vi har i Europa. I USA har det noget, der hedder fair use-doktrinen, som Microsoft og alle de andre Google regner med, at de vinder på, så de får lov til at gøre det her. Og vi ser desværre ikke særlig mange i Europa sagsøge de store giganter på grund af det her. Det håber jeg kommer på et tidspunkt. Så en ting er ophavsretten, der er problem. Selvfølgelig er der forretningshemmelighed, privatliv, misinformation, som vi har hørt de andre siger. Kriminalitet og voice scams, det har vi også hørt fra andre, der har et lille tip her. Hvis I har børn og børnebørn, og hvis I er ansat i en virksomhed, så skulle I tage at få etableret nogle kodeord. Fordi den vildeste historie, jeg har hørt om de her scams, det er simpelthen en medarbejder, der sidder i et online videomøde med sin chef og en eller to medarbejdere. Og han tror, han sidder og taler med de rigtige og overfører dermed 25 millioner US dollars til en eller anden konto. Og det hele er deepfaked. Og der tænker man bare, okay, det er meget godt lige, hvad er vores kodeord, inden man overfører penge, ikke? Så er der bias og diskrimination, som Christiane talte om, sindssygt vigtigt, men der er faktisk en ting, vi meget sjældent snakker om, fordi vi lytter primært til amerikanerne, og det er en værdi, vi har mere, måske i det nordlige Europa, for eksempel økonomisk lighed. Det er altid, om der er sorte i datasættene eller ej. Hvad med folk fra Mellemøsten, som vi har jo ikke så mange sorte i det her land, men vi har rigtig mange fra Mellemøsten. Eller hvad med økonomisk lighed? Det er også bias. Og så er der det, der hedder antropomorfisering, at alt er designet som mennesker. Det skal ligne mennesker. Både de virtuelle avatarer, men også ChatGPT. Det er designet menneskeligt, fordi så får vi følelser for det. Selvom vi ved, at det er en iskold psykopat, vi taler med en iskold maskine, så får vi følelser for det. Og det er derfor, de gør det. Det burde vi måske egentlig have forbudt fra starten, kan man sige. Der er masser af andre sådan mere langsigtede problemstillinger, jeg ikke vil komme ind på her. Men det, der er mit budskab, det er, at vi er nødt til at arbejde mod teknologisk suverænitet. Også selvom det måske er lidt urealistisk, men vi er nødt til at støtte op om modeller, der er lavet lovligt og etisk ansvarligt. Og jeg vil give nogle eksempler, men det er også nogle af hovedbudskaberne i tech-gigant-ekspertgruppen, som jeg sidder i, som Mikkel fortalte lidt om. Det er, at vi er simpelthen nødt til at prøve at se, om vi kan få lidt mere kontrol over vores eget digitale liv i Europa, hvor vi har fælles værdier og fælles lovgivning. Og vi kan faktisk godt selv. Aula er et eksempel, og jeg ved godt, alle elsker at have Aula, men det handler egentlig ikke så meget om Aula i sig selv, det handler om, at vi er super dårlige til at kommunikere. Fordi Aula er faktisk bygget på nogle værdier, som vi ikke ser i de andre sociale medier. Der er ikke nogen likes på Aula. Hvorfor er der ikke det? Det var fordi KL for mange år siden, jeg har lavet nogle dataetiske workshops for Kombi, dengang det designede Aula, vil jeg lige disclaimer her. Men de vil ikke have likes på, fordi det er jo ikke særlig dansk at have likes på. Jamen det er da egentlig rigtigt nok. Hvorfor er der ikke nogen profilering på Aula? Fordi det er ulovligt, og vi bryder os ikke om profilering, og vi skal ikke indsamle vores børns og forældres data. Og hvorfor er der ikke nogen dark patterns og manipulerende adfærdsdesign? Fordi vi mener, det er ulovligt og uetisk. Så vi kan godt selv, når vi er tvunget til det, og vi tvinger det ned over hovedet på hinanden. Hvis vi begynder at se rundt omkring i Europa, så er der
fuld gang i nogle alternativer, også i USA, nogle etisk ansvarlige, lovlige modeller. Og hvis man er virksomhed eller organisation, så kunne man for eksempel snuppe den tyske, eller i hvert fald undersøge Aleph Alpha, som er en tysk sprogmodel. I Danmark, hvis du skal have en chatbot, så tjek lige Subwiz ud. Der er rigtig mange kommuner, der bruger den i dag. Fordi med Subway, som er en chatbot, der har du kontrol over, hvad den siger. Fordi du ved, hvad du putter ind i den. Samtidig er der også noget generativ AI i den måde, den taler på. Fordi det vil alle have lige nu, generativ AI. Den er sprogafhængig, og den har det, der hedder forklarlig AI. Altså, den prøver at forklare, hvordan kommer man frem til noget. Den kommende AI Act vil stille krav om forklarlighed. Og endelig, smart, så tilbyder den også en fransk cloud-tjeneste, at man kan lære sine data hos en fransk virksomhed, frem for hos Microsoft eller Google, som lige nu er lovligt, af sådan nok mere geopolitiske årsager, men som faktisk har været ulovligt adskillige gange. Det er en lang historie, hvorfor. Der er franske Mistral, som også kunne være interessant at tjekke ud. Jeg har selv droppet ChatGPT nu, fordi jeg er nødt til at prøve det, inden jeg kritiserer det, og hoppet over på franske Mistral. Også selvom Microsoft jo har virkelig taget en lunds af dem. Så håber jeg, at de forbliver i Europa og har hovedsæde i Europa og efterlever vores lovgivning. De har en meget streng datatilsyn i Frankrig, så jeg formoder, at de overholder lovgivningen. Så i USA er der for eksempel Adobe's Firefly, altså hvor mange herinde har prøvet DALL-E, altså OpenAI's kunstgenerator, hvor man kan lave billeder. En del. Hvor mange af jer har prøvet den her Firefly? Der er der heldigvis også nogen. Det er godt, fordi Firefly, som er rigtig god, de lover i hvert fald, at alt, hvad de har trænet på af indhold for at lave den her tjeneste, det har de fået tilladelse til. Så man kan være lidt mere rolig, når man bruger den, hvis det altså er rigtigt. Ikke? Så der er alternativ allerede nu, og alle de her små tjenester, der bliver stillet til rådighed, som skole-GPT og danse-GPT, de har faktisk det problem, at de er trænet på Metas sprogmodel, der hedder Llama, som er sådan en open source-model. Og den har også bare suget indhold fra hele nettet. Og derfor er den jo heller ikke specielt etisk ansvarlig at bruge. Men dem er der altså masser af. Og det, der så er sket nu, det er noget, der hedder KL3M. Det er den første sprogmodel, der er blevet trænet efter at få det her certifikat, der hedder Fairly Trained. Og det er selvfølgelig det, der sker, at der er nogen, der har lavet sådan et certifikat, der hedder Fairly Trained. Og det er der mange flere, der vil få i fremtiden. Og så er der flere på vej. Getty Images, stor billedbruger på vej med superspændende, ligesom Firefly. Og der vil være noget indtægtsdeling også. Og der er noget i Finland og i Norge og i Tyskland, hvor man arbejder på det her, hvor staten også er involveret. Især i den tyske. Der kommer det. Det er på vej, hvis I ikke kan bruge dem, der er der nu. Og i Danmark? Nej. Det vil Lisbeth, der sidder hernede foran, I skal høre debatten. Hun foreslog, at vi skulle lave en med statsinvolvering i Danmark. Og det blev et nej, fordi staten synes, det skal være privat, eller Venstre synes, det skal være privat. Men det er jo vigtigt på grund af vores sprog, at vi får noget i Danmark. Og der er sådan, man arbejder på at stille sprogressourcer til rådighed. Og der er også Universitetet og Alexander Instituttet, der arbejder på en mere grundlæggende sprogmodel. Og måske kan den koble sammen med for eksempel en germansk sprogmodel, man arbejder på. Så der sker det. Der sker altid i Europa. Der sker tusindvis af tiltag i alle landene rundt omkring. Og så bliver vi hamret af banen af de store amerikanske tech-giganter. Men jeg håber trods alt, at vi har lært noget, og vi kan så finde ud af at arbejde sammen, fordi faktisk jo flere sprog, der er en sprogmodel, jo bedre bliver den, siger eksperterne. Ikke? Og Novo Nordisk har jo begyndt at kanalisere alle deres penge over i supercomputere og kunstig intelligens, så måske det ender med at lykkes. Så her til sidst lige nogle do's and don'ts. Jeg synes, at det er rigtig fint, at vi ikke fodrer tech-giganterne med data, også selvom tech-giganternes modeller bliver dårligere, men langt de fleste medier i dag, de blokerer faktisk for, at de kan suge mere data ud. De burde også sagsøge dem, men de blokerer i hvert fald for det indtil nu. Og det kan godt være, at der er nogen, der siger, ej, så kan man ikke finde nok dansk indhold i ChatGPT, men er det vores opgave at sørge for, at det kommercielle produkt bliver bedre og bedre og bedre? Faktisk vil jeg også mene, at alle offentlige instanser og alle forskningsinstitutioner og universiteter burde blokere fuldkommen for, at de kan få lov til at træne indhold på dansk.
Jeg synes også, at det er helt vildt langt ud, at alle er i gang med at træne til at blive rigtig gode på ChatGPT, altså i Dansk Erhverv og alle mulige steder, så alle på kursus i ChatGPT. Det er lidt ligesom for 15 år siden, der var alle på kursus i Google. Erhvervsstyrelsen rejste rundt med Google og fortalte om Google Analytics produkter, der er gratis og virkelig fede. Ikke? Så det skal vi lige huske at lære af for sidste gang. Så hvis vi kan, så prøv at hoppe over på nogle europæiske alternativer. Eller i hvert fald nogle amerikanske, der er etisk ansvarlige. Og så det sidste, det er, vi behøver ikke haste så meget. Der er en kæmpestor hype, og det er fordi, der er så mange penge i det. Det er 100% profitdrevet, det her. Det er jo også en virkelig miljøsviner, det skal vi jo også huske. Ikke? Altså, det er ikke drevet på grund af planeten, på grund af demokratiet eller på grund af menneskeheden. Det er drevet på grund af profit. Og derfor kan vi godt lige sige, okay, vi skal gøre det rigtigt fra starten, fordi der er ingen tvivl om, at der er masser af muligheder, især inden for videnskaben. Men vi skal også bare gøre det i vores demokratiske, menneskelige og klimavenlige tempo. Så det var det, jeg vil sige. Tak. Tak til Pernille Tranberg. Og som Pernille varslede, så får vi lige om et øjeblik, så rykker vi den politiske samtale her ind i salen, fordi vi har tre politikere til stede, og den diskussion, som der var forleden dag i Folketingssalen omkring udviklingen af en dansk sprogmodel, og i virkeligheden også af, hvad vi skal betragte som en kritisk infrastruktur, når det kommer til det digitale, var på spil, og den vil vi gerne rykke her ind også. Det vil godt bede både Alexander og Lisbeth og Malte om lige at gå og få mikrofon på, mens at vi har den næste taler på scenen. Og velkommen til Erik Hens Kjeldsen, som er ansvarshavende chefredaktør på Lex.dk, Danmarks Nationalleksikon. Og Erik, han vil samle op på dagen og også give en refleksion over, hvad viden er. Giv Erik en stor hånd. Ja, nu har jeg lyd på. Skal vi ikke lige rejse os op? Bare kort lige op og stå. Op og stræk. Åh, det var dejligt. Godt at se. Okay. Jeg skal prøve ikke at være for lang i spyttet. Så for os er konferencen i dag jo en mulighed for at slå op et øjeblik, og så reflektere over, hvad virkelig værdifuld viden er på en størrelse. Det er ikke bare ord eller data, der er sat sammen af en formel med udgangspunkt i en statistisk sandsynlighed. Det er en dybtgående forståelse, der er opnået mellem mennesker og gennem en metodisk refleksion, afprøvning og erfaring. Viden er ikke blot en samling af information, men resultatet er års forskning og opbygning af ekspertise. På Lex.dk har tusindvis af forskere og andre fagfolk, blandt andet fra Den Store Danske Encyklopædi og Trap Danmark, igennem de seneste 30 år, skabt et vidensfundament, som vi nu har været i gang med de sidste 4 år, at få opdateret. Der er ca. 700 forskere i gang. Og jeg lover, der er ikke et af de billeder, der er genereret af en kunstig intelligens. Og vi er i gang med at opdatere og nyskrive de ca. 240.000 artikler, der er på Lex.dk. Hver især bidrager de her mennesker med en dyb indsigt i deres fagområde, og de lægger beredvilligt deres gode navn og rygte til det, de skriver. De forstår betydningen af, at deres indsigter bliver tilgængelige både for elever og for lærere, og for os alle sammen, der har brug for sikker information, som vi kan stole på, så vi lettere kan forstå verden omkring os. Uanset om det handler om for eksempel rugbrødets kulturhistorie, som Åse Solvej Hansen har skrevet om, blandt mange andre ting, eller de formelle rammer for det kommende amerikanske valg, som Niels Bjerre Poulsen skriver om. Og mens jeg nu taler, så vil jeg bare lade nogle billeder køre hen over skærmen af gode folk, blandt de her 700, som kan vise jer mangfoldigheden af, hvad der skal til for rigtigt at kunne lancere eller levere et ordentligt leksikon. Så det er meget opløftende, og det er helt utroligt mangfoldigt. Jeg tænker, at dagen i dag tydeligt har vist de potentielle farer, der ligger i, at vi overlader viden og information til kunstig intelligens og algoritmer. Vi kan bruge kunstig intelligens, det er super nyttigt til at organisere, analysere og præsentere data, men det er også vigtigt at erkende dets begrænsninger. Når alle svar er let tilgængelige og formfuldendt formuleret på nettet, så skaber det den her falske fornemmelse af, at al viden er lige godt, uanset kilden. Det kan føre til spredning af fejlagtig og forvrænget information. Kunstig intelligens kan ikke skelne mellem nøjagtige og unøjagtige svar. For stor tillid til kunstig intelligens kan føre til passivitet i tænkning,
og fravær af kritisk vurdering af informationen. Det er afgørende for et velinformeret samfund, og det er afgørende for demokratiet. Som vi har hørt i dag, så er der allerede en stor utryghed i befolkningen ved den viden, som vi har adgang til på nettet. Det er svært at vide, hvad der er sandt og hvad der er falsk, og det er et sundhedstegn, at så mange er opmærksomme på de risici, der er ved kunstig intelligens. Det skal vi tage alvorligt som samfund. Vi må sikre, at vi på den ene side udnytter mulighederne og potentialerne, og på den anden side sikre, at der er mennesker til stede i processen. At den menneskelige ekspertise og det menneskelige skøn indgår i informationshåndteringen og skabelsen af viden. Den balance skal vi næppe forvente kommer fra tech-giganterne. Deres forretningsmodel er ikke at stille troværdig viden til rådighed. Tech-giganterne lever af at indsamle data om vores brug af deres produkter, og så stille dem til rådighed for annoncører og andre købere af data. Det er derfor, Lex findes. Lex er et bolværk mod fake news, og et succesfuldt et af slagsen. Hver især bruger vi 4 kroner om året på at have adgang til Lex.dk, og det bliver brugt, og det bliver brugt meget. 2 millioner månedlige besøg, og 4 millioner læste artikler om måneden. Danmarks største site for forskningsformidling, både i omfang og brug. Indtil videre så stiller altså næsten 700 forskere og andre fagfolk deres viden og unikke indsigter til rådighed for Lex. Det er omstændigt og langsomt, og det kan kun opnås igennem dedikation og engagement hos hver enkelt forsker. Deres bidrag til leksikonartikler er ikke bare en sammenstilling af fakta, men en formidlingsmæssig helhed, baseret på nøje analyse og kritisk tænkning. I samarbejde med redaktørerne på Lex, som kompetent og tålmodigt sørger for, at sprog, form og formidling også passer til Lex meget brede skare af brugere. Lex er unikt. Ikke mange europæiske lande har formået at etablere noget tilsvarende, og Lex er vores alle sammens, og er det for os alle sammen. Frit tilgængeligt, uden betalingsmur og uden adgangskoder. Finansieret af fællesskabet af finansloven. Derfor vil jeg gerne slutte denne her tale med at takke Folketingets politikere, som på tværs af politiske skel har bakket op om projektet og sikret den nødvendige finansiering, som betyder, at Lex også de kommende 2 år er fuldt finansieret. Og derudover så skal jeg også huske at takke en række private fonde, som har sikret, at vi kan udbygge Lex med nye indholdsområder. Og således sikre, at Lex også fremover har svar på det meste. Tak også til jer. Og tak for ordet. Tak til Erik Hens Kjeldsen, ansvarshavende chefredaktør for Lex.dk. Og nu vil jeg gerne byde velkommen til Lisbeth Bech-Nielsen fra SF, som er formand for Udvalget for Digitalisering og IT, Alexander Ryle fra Liberal Alliance, som er IT-ordfører, og Malte Larsen som fra Socialdemokratiet, som er IT- og digitaliseringsordfører. Og hvor er det godt, vi har jer? Altså, fordi nu har vi jo ligesom fået oplegnet en liste af problemer her i løbet af dagen og udfordringer, så det er jo trygt og godt, at nu har vi jer, og I har allerede diskuteret det i Folketingssalen og ved, hvordan vi skal gå ind. Men på den mere seriøse note, vi starter med at høre, at 6 ud af 10 danskere ser det som en demokratisk udfordring, hvis det indhold, man præsenteres for online, er bestemte algoritmer. Og 6 ud af 10 er bekymret for, om de får et skævt billede af de aktuelle begivenheder i Danmark, når de søger noget, som er algoritmestyret. Hvad får det jer til at tænke som politiker, Lisbeth? Jeg tror, det er en af de ting, som vi sådan med relativt nyt begreb kalder sådan nogle vilde problemer, altså som alle godt kan se er voldsomt og forandrer vores liv og vores samfund. Og man vil måske gerne gøre noget ved det, men man ved ikke, hvad man selv skal gøre ved det, eller skal gøre ved det i forhold til sine børn, fordi det bare virker som for omfattende problem. Og der bliver vi jo netop nødt til at gå sammen og have nogle større muskler, så at sige. Og det er jo også derfor, at det er rigtig godt, at vi har et EU, der med alle de fejl, der er, også i noget af det lovgivning, der er blevet omtalt i dag, at man har noget power der. Fordi et land som Danmark, vi kan ikke gøre meget selv over for nogle af de her tech-giganter, som jo er blevet de mest værdifulde selskaber i verdenshistorien, og de folk, der står bag det, er blevet de rigeste mennesker i verdenshistorien. Og de er interesseret i én ting, og det er at tjene penge, og hvad der så er af hvad skal man sige, konsekvenser ved den dataøkonomi, som de tjener deres penge på, de er de relativt ligeglade med. Altså det har vi jo kunne se igen og igen. Og derfor bliver vi nødt til at have et EU, hvor vi har
Digital Services Act, og vi har GDPR, og vi har AI-forordningen osv. Men så bliver vi også nødt til i Danmark at presse på for, at det så også skal virke. Fordi vi har noget lovgivning, det bliver bare ikke håndhævet. Der var en journalist fra Politiken i dag, der ringede til mig og sagde, fordi Pernille Tranberg har skrevet en klumme, hun sådan, er det et eller andet med, at loven er blevet ændret per 1. januar, sådan at børn skal være 15 år, før de må afgive deres data til tech-giganter, for eksempel, så siger jeg, ja. Fordi jeg lever bare i den Christiansborg-boble, hvor jeg tænker, når vi vedtager noget lovgivning, så ved folk det jo. Det ved folk ikke. Det ved en politikensjournalist, der beskæftiger sig med dansk politik, ikke? Så sådan, nå, jamen, håndhæver tech-giganterne, og så var jeg lige ved at grine. Så sådan, ej, det tror jeg ikke. Nå, men gør de så ikke noget ulovligt? Jo, velkommen til vores verden. Altså, vi har bare det her kæmpe vakuum af håndhævelse, fordi at det danske datatilsyn kan ikke altid gøre noget. Så er det det irske datatilsyn, som skal gøre noget, og har de rette incitamenter, når det samtidig har gjort Irland til et rigt land og være hjemsted for tech-giganter? Nej, måske ikke. Det er også derfor, vi har flyttet opgaven i de andre europæiske lovgivninger til kommissionen. Det er rigtig, rigtig godt. Men det er altså bare sådan et vildt problem. Men det gør jo, altså det betyder jo ikke, at vi ikke skal gøre noget ved det. Slet ikke. Og det er derfor, at vi i SF blandt andet har foreslået en... Vi får svaret lige straks. Alexander Ryhle, hvad får dig til at tænke? Jamen, jeg er jo enig i, at det er en udfordring. Det er en udfordring, fordi det stiller større krav til os. Det stiller større krav til, at vi er kildekritiske. At vi opsøger viden fra flere forskellige kanaler, eller hvad det, kilder. Og det stiller også krav til, hvordan er det, vi underviser for eksempel børn og unge. Altså, jeg er rigtig glad for, at der er blevet sat teknologiforståelse på skoleskemaet, eller i hvert fald, at det kommer lige om lidt. Fordi der er jo behov for, at vi bliver meget mere opmærksomme på nogle af de bias og andre negative ting, der er ved teknologien. Der er også rigtig meget godt, og det synes jeg, der er for lidt fokus på, men der er også nogle ting, som er dårlige, eller i hvert fald er udfordrende, og som vi er nødt til at blive stærkere til at håndtere. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at der har jo altid været bias. Altså, hvis jeg får alle mine nyheder fra Information, så er der lidt mere venstreorienteret bias, og hvis jeg læser alle mine nyheder fra Berlingske, så er der meget sådan, eller mere borgerlig bias. Hvis jeg kun taler med københavnere, så får jeg jo ikke en neutral kendegivelse af, hvordan alle danskere ser nogle specifikke problemstillinger. Så der er jo altid bias, men kunstig intelligens har bare forstærket det helt ekstremt, og det er det, vi skal være meget opmærksom på. Og der er jeg jo glad for, at flere talere i dag, blandt andet Christiane Vejlø, også har sagt inde på, at vi er jo nødt, altså, vi skal være opmærksomme på den her bias, og så skal vi være utrolig gode til at være kildekritiske. Så Malte, nu står du så som repræsentant for et regeringsparti og hører på SF, som smider den til EU, og på Liberale Alliance, som siger, at individet skal lige være lidt mere vågen og opmærksom. Og hvad tænker regeringen om det? Altså, jeg tænkte i hvert fald det, da jeg så invitationen til at komme her og programmet, hvor de to allerede var puttet i programmet, at en eller anden var nok kommet i tanke om, at det var måske en meget god idé at have en repræsentant for et regeringsparti til stede også. Og den har jeg så taget på mig og gør det øvrigt gerne. Jeg er jo lige så bekymret for andre, som andre om, at med de her strømninger og tech-giganter og det ene og det andet, læg så oven i købet det til, at nogen vil oven i købet med deres ekkokamre og deres viden derfra, helt sikkert vide, at der ikke er en klimakrise eksempelvis, og at det er bare noget, nogen har opfundet. Og hvis vi kobler det så med en af de ting, der også blev snakket om tidligere i dag, bekymringen for vores demokrati og hvor det leder hen, så bør vi alle sammen nok tænke over, at det her med et dansk demokrati, som rigtig mange af os måske næsten har opfattet som en naturlov, det er på ingen måde en naturlov, og hvis ikke vi værdsætter det og værner om det, så kan det gå i alle mulige retninger, som vi ikke ønsker, og som ikke har været meningen de sidste næsten 200 år. Og undskyld, jeg lige tager en stol, det virker lidt uhøfligt, men jeg fjernede mig fra computeren i påskeferien, og jeg skulle nok være blevet siddende i stedet for at bakse rundt i sommerhuset, så benet kræver lige, at jeg sidder ned. Så, men Pernille, du siger, at det frem for alt er EU, men når vi hører på de anbefalinger, som der kommer fra regeringens ekspertudvalg, så er det jo vigtigt, at mange løsninger skal findes hos individet, eller hos virksomhederne, eller institutionerne selv. Altså, man kan gøre noget som individ og som nation også. Det behøver ikke at være EU, der gør det hele.
Nej, og det var også en fejl, hvis jeg fik det fremlagt, som om jeg mener, at det hele skal håndteres ved EU. Altså, der er jo også rigtig meget håndhævelse, der er rigtig meget kultur og værdier og normer, der er rigtig mange ting, vi kan gøre herhjemme. Jeg synes, jeg er meget kritisk over for den manglende handling, jeg synes, vi har set fra regeringen, bortset fra på undervisningsområdet, hvor jeg netop synes, at ministeren og den ekspertgruppe, der er blevet nedsat ret hurtigt, har sagt, okay, vi bliver nødt til at finde en løsning på det her. Og løsningen kan ikke bare være at sige, I må ikke snyde, og I må ikke bruge ChatGPT eller noget andet. Vi bliver simpelthen nødt til at se, hvordan kan vi sikre, at de unge mennesker, de også lærer noget i fremtiden, i en eller anden form for samarbejde med den her teknologi, hvordan det så end skal finde sted. Og ellers så synes jeg, at vi egentlig har en regering, som jeg ikke synes har gjort alverden. Jo, der er en masse snak, men jeg synes ikke, der er nok handling. Der er et beslutningsforslag, som vi i SF også har fremsat, som handler om, at regeringen skal komme med nogle retningslinjer. Altså, det er virkelig blødt lovgivning, ikke? Kom med nogle retningslinjer på alle de områder, hvor at det her er en diskussion. Og det er det jo alle steder i vores samfund. Altså, en erhvervsminister skal komme med retningslinjer til, hvordan erhvervslivet kan bruge de her teknologier på en etisk ansvarlig måde. Jeg hører rigtig mange virksomheder, som siger, vi vil gerne bruge den, men vi er lidt i tvivl, og bryder vi med GDPR eller hvad, det er ubetrådt land. Vi ved, at der er rigtig mange forskere, som siger, ja, vi har en privilegeret forskeradgang, men er det den rigtige måde at gå til det, at vi skal bruge den adgang, for eksempel til nogle af de her, til generativ AI og nogle sprogmodeller. Så det, altså det er jo noget, hvis du kun har en hammer, så ligner alting søm. Men politik handler jo også om, at vi har en samtale med hinanden, vi prøver at gøre hinanden klogere, finde løsninger på meget af det her. Og det synes jeg også er en meget dansk model, egentlig. Og jeg tror, det er en kæmpe fejl, hvis vi tror, at vi kan løse alt det her med europæisk lovgivning. Altså GDPR. Og jeg synes, at GDPR er blevet kritiseret ned under gulvbrædderne i en grad, der ikke er rimelig. Men det er også et bureaukratisk monster, og det er slet ikke blevet håndhævet godt nok. Så der er rigtig mange andre ting, vi bliver nødt til at gøre ved siden af europæisk lovgivning. Kultur, retningslinjer, diskutere med vores børn og unge osv. Men jeg synes også, og det er derfor, jeg lige nævnte det med vores forslag om en dansk sprogmodel, vi bliver også nødt til at tænke teknologi som suverænitet, altså både som national suverænitet, europæisk suverænitet. Fordi det handler ikke kun om amerikanske tech-giganter, det handler også om et Kina, som agerer på en helt anden måde, også bruger teknologi som redskaber til det. Og derfor bliver vi også nødt til at have noget, hvor vi kan sige, jamen vi skal også i danske kommuner kunne bruge generativ AI i vores sagsbehandling, uden at være bange for, at Bente fra Jørgens data ender et eller andet sted, eller at vi ender et sted, hvor vi slet ikke tør at bruge det. Og det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske, at vi i det offentlige ikke bruger de her teknologier. Det, der kommer til at ske, hvis vi ikke selv gør noget, det er præcis det samme som med tech-giganterne og sociale medier, det er, at vi bruger det på trods af, at det er ulovligt. På trods af, at det er uetisk. Så bliver vi spundet ind i det. Mine børns data, de ligger på Aula. Og jeg vil ikke sige noget grimt om Aula, men Aula ligger på en AWS-server. På en Amazon Web-server. Det er ikke lovligt. Det gør det. Mit barn er under udredning for autisme. Det vil sige, at de data, de forbliver ikke på europæisk jord. Det er ulovligt. Hvorfor accepterer vi det? Det er et af de her vilde problemer. Vi kan ikke se os selv ud af at bruge amerikanske cloud services. Så det danske, det er alt det, jeg har sagt, men vi skal også lave nogle månelandingsprojekter på europæisk niveau, alla Mistral, eller sige, selvfølgelig skal vi også have europæisk cloud, selvfølgelig skal vi også have europæiske megaprojekter i forhold til AI. Det har franskmændene forstået i mange år, det har vi andre ikke. Altså, vi skal have teknologisk suverænitet af alle årsager, militært, sikkerhedsmæssigt, kulturelt, etisk, retssikkerhedsmæssigt, og der altså, er vi først lidt på vej nu i EU, og slet ikke i Danmark. Alexander Ryger, er du enig i, at man i virkeligheden bør begynde at tale om kritisk infrastruktur på i forhold til det digitale område, og vi har været for lemfældige indtil nu? Altså, jeg er enig i flere af de ting, Lisbeth siger. Jeg er også enig i, at det giver ikke mening at have en masse lovgivning, hvis det ikke bliver håndhævet, så vi skal også blive bedre til at håndhæve.
de regler, som allerede findes. Men jeg er også enig i, at kunstig intelligens, sprogmodeller, det er kritisk infrastruktur. Men det, der er mange ting, der er, det er fødevarer også, det er vores finansielle tjenester også. Man kan også sige, at transportsektoren, altså der er rigtig meget kritisk infrastruktur, men som ikke nødvendigvis er, altså bliver håndteret af det offentlige. Der er rigtig mange private, der godt kan levere kritisk infrastruktur. Og derfor så er jeg jo heller ikke enig med SF i, at Danmark skal have, eller vi fra statens side skal lave en sprogmodel. Det er egentlig ikke, fordi jeg er principielt imod, at vi gør det, men så kræver det i hvert fald, at der bliver sat tilstrækkeligt med penge af til det, både til udvikling og til vedligeholdelse og til videreudvikling, fordi det er, altså hvis man går den vej, så skal man være i det på den lange bane, og ikke bare som et eller andet 3- eller 5-årigt projekt, for der, altså, hvis det virkelig skal blive godt, så skal man vedligeholde det. Og hvis man har tænkt, var det fordi projektet var for uambitiøst, at I ikke støttede det i Folketingssalen? Der er i hvert fald ikke sat penge af til mere end en udvikling, som jeg lige husker det, ikke? Så det er i hvert fald forudsætter, at man gjorde mere. Men jeg mener også, at private kan levere noget, der er mindst lige så godt. Vi ser også allerede i dag, at mange af de bias, nu var en af argumenterne for, at vi skulle have en statssprogmodel, det var, at der var en masse bias, at hvis man spurgte, om man måtte sætte en barnevogn ud foran en café, så sagde den, at det må du ikke. Det er fuldstændig sindssygt at gøre det. Men hvis du spørger den samme sprogmodel om det i dag, så vil den give et mere nuanceret svar. Så der sker hele tiden udvikling, og de bliver også bedre til at forstå det danske sprog. Derudover så er der også mulighed for, i hvert fald på nogle af dem, at køre det lokalt. Altså Microsofts Copilot kan du jo godt køre lokalt, så det data, du smider ind i den, ikke ender på en amerikansk server. Så der sker rigtig meget udvikling på det her, og der tror jeg bare, altså bredt set i hvert fald, at private vil være bedre til at lave løsninger, der er gode og som kan blive vedligeholdt. Men det tager selvfølgelig noget tid at komme i gang. Jeg tror bare ikke på, at den danske stat kan gøre det bedre. Så erfaringerne med hidtil fra de store tech-giganter og den udvikling, som der er foregået der, og som primært har været kommercielt drevet, altså den er du tryg ved? Jamen jeg siger jo, at private virksomheder kan levere kritisk infrastruktur på stort set alle andre områder, så hvorfor skulle de ikke kunne gøre det på teknologiske løsninger, som for eksempel kunstig intelligens? Men vi skal selvfølgelig stille krav til, hvad det er, de leverer. Der er jo behov for politisk regulering, så det ikke bare bliver det vilde vesten. Men jeg er ikke sikker på, at det er staten, der skal udvikle og drive de løsninger, som vi ønsker at gøre brug af. Så hvad, Malte Larsen, hvor placerer du dig hen i den diskussion her? Hvor placerer Socialdemokratiet sig hen i den diskussion? Jeg tror, vores erhvervsminister har været ude med en meget klar signal om, at vi skal tøjle tech-giganterne. Vores undervisningsminister har været ude med meget klare signaler om vejledning i, hvad skolerne bør forholde sig til undervejs, og stadigvæk give de frihedsgrader til, at man laver løsninger lokalt. Men jeg kan heller ikke lade være med at tænke på, når vi har et arrangement som det, der er her, at vi har måske også en tendens til at bruge rigtig meget energi på farerne, faldgrupperne og glemmer måske lidt de muligheder, der er i kunstig intelligens. Og jeg kunne jo godt tænke mig, at vi brugte noget energi på også at snakke de positive ting, der er ved kunstig intelligens op. Eksempelvis, hvis kunstig intelligens er bedre til at screene cancerdiagnostik, eller jeg har de største forhåbninger til, at kunstig intelligens vil være rigtig god og bedre end det menneskelige øje til at få vores forbrug af energi til at møde den produktion, der laves, hvor vi er rigtig dygtige til vedvarende energi i Danmark, men har nogle problemer med at få forbruget til at møde produktionen. Altså, der er jo nogle muligheder, som vi jo bare skal udnytte, og det må vel være hovedpointen her, at vi bruger kunstig intelligens til det, der er godt for menneskeheden, men selvfølgelig ikke hopper i alle de faldgrupper, der er, for at det kan gå galt, og det kan det jo, når der er høst af data, og vores børn afleverer frivilligt. Jeg sagde jo også til mine børn, da de startede med Facebook for en halv snes år siden, de første, og de var jo ikke 13, siger, jamen, bum, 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 jamen, du må lige dreje på den der aldersknap derovre, så er du inde, fordi det var det, man skulle. Du må til gengæld ikke blive venner med nogen på Facebook, som du ikke er venner med ude i virkeligheden, eller kender ud fra det virkelige rum. Og det var så min måde at lave det på i vores lille verden. Så der er muligheder, og der er faldgrupper, og vi skal selvfølgelig have fokus på begge dele, når vi har diskussionen om kunstig intelligens. Jeg er lige over for at hente en mikrofon. Jeg tænker, at der kunne være nogen, der havde spørgsmål eller kommentarer. Måske nogen af talerne.
Michael Flyverbom, du har siddet og arbejdet med det her, med de her spørgsmål her, og lige afleveret dine anbefalinger til regeringen. Ja. Er du betrygget og glad, når du hører repræsentanterne fra de politiske partier? Jeg er i hvert fald glad for, at I tager det her spørgsmål om infrastruktur op. Altså, jeg tror, vi på sigt bliver nødt til at tale om, hvordan vi både kan bruge alle de fantastiske muligheder, der ligger i kunstig intelligens, men også samtidig holde fast i nogle helt basale principper, der handler om ophavsret, om rettigheder, om åbne markeder, konkurrence, alt den slags. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi talte meget mere om, hvordan kan vi både have private aktører på et marked som det digitale, samtidig med, at vi har en eller anden form for kontrol, demokratisk kontrol, som vi jo kender fra alle mulige andre områder. Altså, vi har jo ikke nogen motorveje, hvor private aktører selv kan vælge, hvem der må køre på dem. De lukker det ned for privatbilisme og siger, nu er det kun lastbiler, og andre må tage Marguerite-ruten fra nu af. Eller at elforsyning i dele af landet, hvor det er dyrt, ikke længere findes osv. Så der er jo alle mulige helt gængse principper, som vi opstiller på andre områder, som vi bare har glemt på det digitale. Så jeg tror, vi skal overføre nogle af de basale principper fra andre typer af infrastruktur til den digitale og tale om, hvordan kan vi både få det bedste ved teknologi, uden at skulle give køb på helt basale ting. Og jeg tror faktisk ikke, vi kan, i forhold til det Malte sagde, være sådan enten optimistiske eller pessimistiske i forhold til kunstig intelligens. Jeg tror, vi skal rumme begge ting. Sige, der er nogle ting, vi skal sige ja til, og så er der nogle ting, vi skal takke nej til. Pernille Tremberg har lige en kommentar også. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Alexander. Så, altså, er der så forskel på de private aktører, sådan som du ser det? Er det ligegyldigt, om det er Facebook og Google, der sidder på vores infrastruktur, eller om det er blandt andet finansieret af Novo Nordisk? Altså, fordi det kan godt være, altså I bliver med at tale om, at vi skal have demokratisk kontrol, ikke? Og det vil vi alle sammen gerne have. Men vi er også bare nogle gange nødt til at være realistiske. Vi har ikke demokratisk kontrol over dem. Og sandsynligheden for at få det er utrolig lille. Jeg er ked af at sige det. Vi har fulgt den tæt i 20 år. Jeg glæder mig til at se, at vi får det. Jeg tror, vi kan regulere dem til en vis grad, men jeg kan godt tænke mig at lige få et input til det. Og så sådan som jeg forstår Lisbeths forslag til en sprogmodel, så er det jo ikke 100% statligt finansieret. Det kunne godt have været for eksempel i samarbejde med de private. Er du for det så? Alexander Ryge. Jeg vil starte med at sige, at jeg er meget enig i din egen pointe i oplægget, hvor du sagde, at vi gider ikke monopoler. Og vi skal selvfølgelig ikke have monopoler. Det skal være sådan, at hvis der er nogen løsninger, som vi ikke er tilfredse med, at så har man en mulighed for at gå over til hinanden. Og alene det, at man kan gå over til en konkurrent, det gør, at flere ligesom holder sig inden for de forventninger, som deres brugere har til dem. For eksempel i forhold til privatlivsdata og alt muligt andet. I forhold til, om vi kan støtte en model, hvor private er med til at finansiere nogle af de løsninger, der bliver lavet. Altså for mig er det ikke så meget finansieringen, der er udfordringen. Det er det her med, hvis det er staten, der skal udvikle og drive en løsning, så tror jeg ikke, at det bliver godt. Hvis det er en privat virksomhed, der laver noget, altså, så er det jo heller ikke nødvendigvis godt. Noget af det, som er et problem, hvis vi skal have en dansk sprogmodel, som jeg ikke nævnte før, det er det her med, hvis vi kun bruger dansk data, som ikke er ophavsretligt beskyttet, og som vi har en masse andre kriterier til, så bliver datagrundlaget bare så lille, at det bliver ikke en særlig god sprogmodel. Det er en anden bekymring, jeg har. Så jeg tror, vi er nødt til at bruge andre landes løsninger også, altså noget af det, som, jeg kan ikke huske, hvem der var inde på det, men Alexandra Instituttet, som jo er i gang med den her nordiske model, altså der tror jeg måske, vi er ude i noget, der er mere realistisk, fordi så har du trods alt data fra hele Norden, eller en europæisk model, hvor du har data fra hele Europa, men hvis vi kun fokuserer på en dansk løsning, der er baseret på danske data, så tror jeg ikke, at det bliver særlig godt. Og så hvis vi så derudover har en offentlig aktør til at stå for det, så er jeg endnu mere bekymret. Lisbeth Bech-Nielsen. Men det er faktisk Alexandra Instituttet sammen med det her universitetssamarbejde, hvor jeg tror samtlige danske universiteter nu er med, som har lavet de her foundation models, og som siger, jamen vi kan lave en dansk model, som man så kan være, som kan være open source, og som man kan bruge i alt fra PET til Rigshospitalet. Så, fordi det er jo rigtigt nok,
OpenAI og de andre, de tilbyder lokale modeller og siger, jeres data kommer ikke udenom den her boble. Men de ejer jo stadigvæk infrastrukturen, og det at kunne tænde og slukke. Og når jeg taler om teknologisk suverænitet, så er det noget, vi som samfund, eller virksomhed, eller kommune, bliver nødt til at have kontrol over selv. Vi må ikke begå den samme fejl, som vi har gjort, hvor at lige nu ude i landets kommuner, der kan man bare intet gøre ved, at Microsoft kan hæve prisen igen og igen og igen, fordi der er en systemafhængighed. Du kan ikke komme udenom det, du har ikke noget. Jeg synes, vi bliver nødt til, det var også lidt det, Mikkel Fjordbom var inde i, at tænke det her område som forsyningssikkerhed. Og sige, det bliver vi nødt til at have for at få vores samfund til at fungere. Men ligesom med vand og el og alt muligt andet, jamen, så kan der godt være private aktører inden. Men fordi at det er en samfundskritisk opgave, så har de bare en strengere lovgivning end det helt frie marked. De kan ikke hæve priserne med 500%. De kan ikke vælge at slukke for strømmen eller for vandet. På den måde, så kunne man jo sagtens lave et offentligt-privat partnerskab, hvor man siger, jamen de ting kan I ikke ændre ved, fordi at det er grundlæggende dansk infrastruktur. Og jeg tror, du slår dig på ordet statslig, hvis jeg skal være helt ærlig. Det jeg mener er, at hvad folk gør privat, det er en anden snak, men for at vores samfund kan fungere i fremtiden, så kommer vi til at bruge generativ AI. Og hvis vi ikke gør noget nu, enten nationalt i Norden eller på europæisk niveau, så bliver vi bundet ind i en afhængighed af OpenAI eller Llama eller nogle af de andre, og så kan vi ikke komme ud igen. Fordi ingenting vil fungere uden det. Og det er nogle af de afhængigheder, vi nu ser med tech-giganterne. Selv hvis man gerne vil, Ballerup Kommune, de vil gerne lade være med at bruge Microsoft og kun bruge open source. De kan ikke, fordi underleverandørerne er også afhængige af det, så du får en systemafhængighed, hvor du ikke kan komme uden om tech-giganterne. Og det er derfor, jeg siger, vi gjorde det forkert med sociale medier, vi gjorde det forkert med, da tech-giganterne kom ind i alt, lige fra vores undervisningssektor til vores kommuner. Vi bliver nødt til at gøre det rigtigt den her gang. Og det betyder ikke, at alting skal være statsligt eller kommunistisk. Det betyder, at vi bliver nødt til at have en vis form for suverænitet og medbestemmelse. Ikke medbestemmelse, altså egenbestemmelse over de ting, der bliver fuldstændig afgørende for, at vores samfund overhovedet kan fungere. Om 10 år, der kan man ikke forestille sig, at man ikke har generativ AI inden for alle dele af vores samfundsliv. Og hvis vi gør det forkert nu, så får vi bare igen en afhængighed af de her tech-giganter, og de er fuldstændig råderet over, om man skal tænde eller slukke på knappen, der får vores samfund til at fungere. Malte Larsen fra Socialdemokratiet, er du enig med Lisbeth i, at vi måske har været en lille smule naive i forhold til tech-giganterne og den måde, vi har håndteret i mindst sociale medier på? Jamen, det tror jeg er ligesom en del af det hele og den udvikling, som jo på rigtig mange områder sker udviklingen jo før, at der er regulering. Og det tror jeg i en fri verden, hvor vi gerne vil udvikle os, at det er bare et vilkår, hvor vi så må regulere efterfølgende. Jeg tror aldrig, man kommer til at stå præcis på et sted, hvor det er vigtigt at gå i en, ikke i en eller anden retning, eller altså man kan sige regulere, ikke regulere. Jeg hæftede mig i dag ved to ting. Altså jeg synes, Pernille sagde noget, jeg godt kunne bruge til noget. Det handlede om, at vi ikke skulle skynde os, og at det var fint at få en germansk sprogmodel op og køre på et tidspunkt. Jeg har også hæftet mig ved, at Mikkel Flyverbom tidligere i dag fortalte mig, at der var masser af EU-lovgivning, der rent faktisk var det rigtige, og DSA'en det skulle nok gøre rigtig meget af det, vi havde brug for i den regulering, der kom, men at det var vigtigt at opbygge institutioner, afsætte ressourcer til håndhævelse af det, der ligesom allerede lå og var der. Og hvis ikke vi vil det, så kommer vi ingen vegne. Jeg tror faktisk, at noget af det her handler om vi faktisk er interesseret i at, inden for de rammer, der allerede eksisterer, er interesseret i at håndhæve de aftaler, vi egentlig har med hinanden. Og hvis vi skal fortsætte den runde, Alexander Ryle, hvad tager du især med dig fra i dag? Jeg har taget rigtig mange noter med fra i dag. Altså, jeg synes jo, det her det er et emne, som altså, jeg var også inviteret sidste år, og der tror jeg, at hele det politiske panel var sådan lidt, vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Og nu er jeg sådan, har jeg lidt en idé om, hvad vi skal gøre, men der er stadig rigtig mange åbne spørgsmål, som vi mangler svar på. Men jeg har taget rigtig mange noter med, og noget af det har jeg jo været inde på. Altså, for mig handler det rigtig meget om, at vi jo skal først og fremmest være opmærksomme på de udfordringer, der er. Det er også noget af det første, vi snakkede om, at mange er bekymret for, at de ikke kan stole på den viden, eller den information, de ser på nettet.
Vi har også snakket om, at inden for uddannelsessystemet, der skal eksamenerne indrettes anderledes, så vi også lærer at stille spørgsmål. Altså, vi skal lære at teste vores elever på en anden måde, fordi der er nogle andre krav, der bliver stillet til dem. Vi skal være meget kildekritiske. Vi gider ikke monopoler. Altså, jeg har skrevet rigtig mange gode ting ned her, synes jeg. Men det er jo et område, der udvikler sig enormt hurtigt, og derfor er der også behov for, at vi bliver ved med at have arrangementer som det her, og at vi bliver ved med at følge med i den udvikling. Fordi den lovgivning, vi laver i dag, og som måske bliver implementeret om 2 år, altså den er allerede forældet, inden den træder i kraft. Så det er et område, hvor vi hele tiden er nødt til at gøre mere og kigge ind i, hvad er udviklingen. Lisbeth, hvad tager du med dig fra i dag? I 2018, der skrev jeg en bog om AI. Den solgte ikke helt vildt godt. Der var ikke ret mange, der syntes, det var spændende på det tidspunkt. Men det var faktisk på baggrund af, at der i 2017 jo skete en revolution inden for teknologien med transformer-teknologien osv., som er det, vi ser resultatet af i dag. Og alle taler om kunstig intelligens ude ved altså spisebordene og i folkeskolen og alt muligt. Og det er jo sindssygt vigtigt, at vi har den her samtale med hinanden om det. Fordi det er rigtigt, at demokratiske processer er i sagens natur langsom, og lovgivningen vil komme på bagkant. Men hvis man laver lovgivning, der er baseret på eviggyldige principper, i hvert fald i Danmark, om ligebehandling og demokrati og gennemsigtighed osv., så er det noget, der selvfølgelig skal reguleres over tid, men de principper kan forhåbentlig også være gældende om 10, 20, 30 år. Og det er det, vi skal gøre det. Og vi kan gøre noget i Danmark, for eksempel at vise vejen for, hvordan man kan lave en sprogmodel, som bliver trænet på kollektive aftaler, altså på data. Fordi vi har et specielt system i dag med vores kunstnere og vores medier og alt muligt. Vi laver kollektive aftaler, så det er faktisk meget nemmere at lave ordentlige aftaler, der respekterer ophavsret i Danmark, end i mange andre lande. Og der kunne vi vise vejen. Vi kunne måske også sætte en masse forskningsmidler af til at sige, hvordan kan vi gøre det på en måde, der ikke sluger alt vores energi, belaster vores miljø og klima. Fordi det er faktisk muligheder, men ikke den måde, man laver det på i dag. Altså, hvis vi genererer et billede i Midjourney eller andet, så belaster vi faktisk vores ressourceforbrug ret meget. Det tror jeg, ingen af os har lyst til. Hvorfor siger vi ikke, at Danmark skal gå forrest i en grøn måde at lave generativ AI på? Altså, det synes jeg også, vi kunne noget. Så jeg tror, at der er nogle ting, vi kan gøre i samspil mellem det offentlige og det politiske, og så private virksomheder, og vise en vej til, hvordan det her kan udvikles på en god måde. For det er ligesom kommet for at blive, men vi skal gøre det rigtigt. Tak til Lisbeth Bech-Nielsen, til Alexander Ryle og til Malte Larsen. Og vi lover, at I får chancen igen næste år, første onsdag efter påske, hvor vi igen holder konference med LEX og Danske Universiteter, Danske Medier og de andre, som har været med til at arrangere konferencen sammen med os. Vi er nået til vejs ende. Det har været en pakket dag, og jeg vil gerne takke ikke bare de 3 talere her, men alle vores oplægsholdere, som har været med til at gøre os klogere på kunstig intelligens, på vidensøgning. Hele konferencen, den er blevet optaget, og den kan ses på YouTube eller på merelex.dk. Og vi kommer til også at samle essensen af de enkelte oplæg i en hvidbog, som også kommer til at ligge tilgængelig inde på merelex.dk. Og husk, at hvis der er viden, som du mangler, så kan du altid lekse det. Nu er der god mulighed for at snakke med hinanden, netværke. Vi byder på et glas vin udenfor, så tak for i dag.